Gentle and kindle, if we meet again. Gate. Welks. Farewell, Ash. Ashen One. User joined your channel. What up? Hey. Sorry. Ja. Hvad er det? Jeg er på 20. lag, så nu holder jeg lige en pause. Og lige en svej sekunden, jeg skal lige ud og hente noget drikkevarer også og sådan noget. Ja. Au, mit knæ, man. Du skal nok. Just wasn't it? Ah, Meg. Baby. Jeg har lige resettet min stats, så jeg skal... jeg har ikke nogen våben at bruge lige nu. Det er lidt... fucked. Nå for sanden. Ja. Skal lige finde noget at bruge. Jeg skal lige op. Au, min fucking ben. Hvad sker der? Jeg var meningen, jeg skulle have lavet opgaver og alt muligt ved. Nå, blev jeg sgu ikke til givet. Jeg gad jeg fandme ikke. Den ene opgave, den skal afleveres til 16, og den jeg skal lave, det tager ikke mere end en halv time. Nej, okay. Det kan jeg bare lave i morgen, så skal jeg. Jeg har en lille mistanke om, at jeg nok bør tage en all-nighter, fordi jeg ikke kan finde ud af at komme op om morgenen. Tag en all-nighter, og så skal jeg tidligt op manden, og det er fint. Jeg vil se, jeg har fået noget mailværk. Ja, lige meget. Se, jeg bare dig der. Der er der gået live på Twitch. Åh, det er lige meget. Ja, det er typisk. Nå ja, lige meget i forhold til, at jeg sidder og snakker med dig lige nu, og skal game med dig lige nu. Ja, det er bare typisk. Jeg skal da i hvert fald lige have sat streamen i gang. Jeg synes, mit spil er meget højere i dag, end det var i går. Det er fordi, du skal lige gå helt ind. Du er lidt til højere lige i startmenuen. Men det, jeg er også inden helt inde i det nu. Jeg føler bare, at det er lidt højere end i går. Men det går vi da bare lige ind og ændre lidt på. Ja. Er du bedre? Det er jo meget, har lyst til at køre ordentligt i dag, fordi jeg har godt nok mange browser-vinduer åbent. Altså, ikke må stille nogle OBS'er ham. Ja, der er der en, Manu. Hvordan er jeg? Skal lige ind. På den rigtige Twitch.
Jeg har købt et våben nu, bare for at have et fucking våben at bruge. Okay. På ingen måde det, jeg vil bruge, men det er det eneste, jeg kan gøre. Ja, hvad er det for et våben? Så bare bring et våben. Nå da. Fordi jeg var nødt til at... Jeg har droppet alle mine decks, så jeg har kun strength nu. Jeg har ingen decks overhovedet. Skal du... Ja, det skal du vel bruge, skal du ikke det, eller hvad? Decks? Ja. Nej. Nå, tror jeg. Nej, men jeg laver lidt mere fokuseret på strength build, fordi så... Så kan jeg også blive faith samtidig, så jeg har noget af de her... Ah, det er sådan. Ja, ja, ja. Update earn for... Og så kan man... Chatten den kunne man da gøre, så man kan poppe den ud. Så vidt jeg kan huske i hvert fald. Yep. Kunne man måske lige tage dark mode. Igen. Pretty be careful. Der var den. Pop out. Så kan jeg lige lukke den her ned. Jeg skulle lige have sendt jer noget af den lorte her, som jeg ikke bruger noget. Ja. Alright. Alright. Se om min skærm har lyst til at blive helt sort igen. Det har den ikke. Kom nok. Jo. Hader det lort. Hader også dig, Bård. Det gør det. Helt sikkert. Det er efterhånden ikke nogen tvivl om. Ja, here we go. Sådan. Så håber vi, hvis det hele det er, som det skal være. Jeg er i hvert fald inde nu. Ja, det er jo. Okay. Så skal vi bare blive videre for din, ikke? Det er så lidt meget. Vi slutter på min, så jeg synes, vi starter for din. Ja, men det bestemmer du. Din. Øj. Jeg var lige pludselig meget sur, den der vinkum i dag. Ej, det giver dig noget farve i kinderne. Ej, jeg var på, hvad hedder det... 20. lag på den... Hold lige vent lidt. Min baggrund er stort. Ashen 1. Streamcaster. Det var det ikke. Welps. Very well, that hake not. Let these souls withdrawn. Kan ikke begynde at capture min screen mere eller? Manifestations of disparity. Elucidated by fire. Borrow deep within. Synes jeg nu? Ash. Okay, nu virker det igen. Fedt. Jeg kan ordne noget af det der. Nå, det er bare den, på min stream kunne jeg se, altså på min OBS, der kan jeg se, at det er helt sort baggrund. Det er helt sort skærm. Der er kun mit overlay, webcam overlay. Så kigger jeg ind og tog det window mode, så kom Dark Souls frem, og så tog jeg window mode af, og så blev det der, så det... Jeg ved ikke, hvad den der er for. Nå, jeg skal lige skrive på jorden, lige der min autograph. Det er en autografen. Tag mig en my. Jeg er ikke lige... Jeg er lige ved shrine. Jeg er bare derhen. Okay. Jeg skal lige have skruet ned for dig. Den er ret høj. Er det? Ja. Men det er... Jeg ved ikke. Det jeg har skruet ned for dig i går, men du er ret høj nu. Jeg ved ikke hvorfor. Det var lige meget. Jeg skruer i hvert fald bare lidt ned for dig. Så vi den bare lige på 0. Det er hvad der sker. Ja, flot. Så er teamspeak
dækker for chatvinduet. I am not very efficient. Jeg har fået en ny follower. Vitamin. Det skulle da ham der, det skulle da heldig mig. Det er heldig. Det er det der. Yep. Ja, det er det. Woohoo! One more dank viewer. Nu jeg hader det der alt tab, man, fordi nu begynder det går den ud af det. Nu kan jeg ikke se min skærm igen. Hvor fanden? Jeg er en gang til. Det kan han grine også bare mig. Det er fint. Det er noget, jeg er vant til jo. Jeg købte den der orange monster, der er den fortryder jeg lidt, jeg har købt. Ja, jeg bruger faktisk ikke om de nye der. Ja, jeg kan godt lide de hvide. Jeg kan ikke lide for alt for kraftigt til mig, som en. Men du kan godt lide The Doctor, eller hvad? Det kan jeg. Den er også kraftig som en. Men det kan være det, fordi det, ja, den ikke er sukkerfri. Det kan være, fordi den ikke er sukkerfri. What is wrong with this shit? Jamen, nu bliver den sort skærm hver gang, jeg gør det. Hvad er det for noget? Det må du meget gerne stoppe med. Hvad er det for noget? Det er for noget. Det er da ikke at politik på det. Nu prøver vi lige alt tab igen. Ingen det. Sådan. Okay, nu har jeg smidt en summoners guild. Sammen med frack. Sorry. Jeg kan ikke forstå det selv. Kan jeg ikke. Jeg er ulækker. Okay, jeg har kommet nu. Yes. Men vi kommer ikke til at skulle lave helt det samme for nu af. No. Ikke helt, fordi jeg har været op og lave min stats om. Og det gør, at jeg i... Der er en storyline i spillet, jeg ikke kom videre med, på grund af, at jeg gjort det. Som du godt kan komme videre med. Nå. Så, ja. Det er sådan, det er. Ja, jamen, hvad fanden? Jeg ringer alene, men det går nok. Nå, men du er ikke alene, det er bare... Altså, det er bare ikke helt det samme interaktioner, vi har i dit og mit spil. Nå, fuck det, er det lige. Ja, ja. Det er fuldstændig meget. På den måde, altså, jeg er egentlig ligeglad bare, så længe vi spiller sammen. Vi gør to forskellige kampagner og kørende bare, så længe vi spiller sammen. I don't mind. Så. Ja. Ja, du er sindssygt, der er meget arbejde i at skulle hvad hedder det, separere frames i GIFs. Hvad hedder det, jeg skal jo klippe dem ud jo. Det altså, jeg vil jo gerne have det på en baggrund, så når det popper op, sådan en donation eller en alert eller whatever. Når det popper op, så vil jeg jo gerne have den gif, der er separeret. Jeg vil ikke have gif'en ovenpå et billede, jo, så det ser totalt nøjere ud. Men der er 38 frames, så vi siger, der er 38 billeder. Og jeg skal selve det, jeg vil have med på den alert der, det skal jo klippes ud. Der er tusind år, man. Hello. I am the mighty golden boy. Wow. Jeg er fandme noget af en hammer. Skulle du også igennem sådan en træls dame, som jeg skulle med den butcher her? Den her, nej, den købte jeg. Der er en, der siger, Evil Spencer. Very, very exciting. It's totally exciting. Evil Spencer, det er Patrick. Og dig, Patrick. Hva? Det er Patrick. Jeg ved ikke, hvem det er. Hvem er det? Kom og snak med i går. Okay, så det er ham. Klar på noget dank sun praising her. Woop! Han var klar på dig, Amnes. Wow! Så ja, så det er jo lige meget for mig. Yeah!
hammer, så er det... Ja, den hammer, der er din. Hvad er det her? Hvad for noget? Der er lyset. Det der. Prøv at se ham. Prøv at se, hvordan han spreader. Satan, han er klar. Prøv lige at vente. Bro, prøv lige at komme her. Prøv at se, hvordan jeg skal lige... Ja. Jamen, nej. Ja, kom her. Hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Hvad er helvede? Er du ked af det nu? Why? For helvede, det er ulækkert det der. For fanden, mand. Let's get cracking! Er det også en enemy, der står der til højre? Alt enemies. Ikke, okay, alt enemies. Har jeg faldt derovre? Det er rigtigt. Det er skammer rigtigt nok. Jeg tænkte bare på den der store statue der. Okay, lige meget. Det kunne være sjovt. Det kunne være sjovt, hvis det var den der blev vækket til liv. Ja, tænk bare på den der statue. Nå, ja, okay, den der. It did. It's alive. Jeg bliver sur på dig, Glenn. Jeg tænker, at I kommer i livet. Okay, undskyld. Ja. Det gør jeg. Fuck, jeg angriber langsomt. Fed sådan blob by en enemy. Slime. Put the lime in the cup. Zero. What the fuck? Den er i live, jo! Ikke holdbar, de der små nogle. Ja, de er sådan. Kan du få det? Så mangler jeg lige sådan slipper. Lol, så tog du ham lige. Au! Jeg har en hammer, jeg er ikke bange for at bruge den. Det er i hvert fald ikke. What the fuck? Skal vi gå op der? Ja, der ligger bare items her på jorden, som du ikke kan se. Nå ja, det er rigtigt. Lal. Det ligger aldrig her. Bare gå op ad trappen. Det ligger bare lige et item her. Okay. Going up the stairs. What the fuck? In the bomb. Han har set mig ham der. Åh, jeg skulle ikke klare noget. Get closer. Det er sådan, det er ham her. Det er ligesom, den er helt oppe i min skærm. Før jeg går. Nå. Den er også rimelig grand. Den er rimelig okay i størrelsen. Det er ikke fordi, jeg kompenserer på noget. Hvad snakker du om? Definitely average. Woohoo! Okay! Han var hurtigere, end jeg havde regnet med ham der. Wow! Wow! Okay! Okay! What the fuck, bro? Jeg dør nu. Hop du ned? Jeg har han smed mig ned. Og jeg har fucking ingen health, mand. Jeg skal nok hente dig, når du kommer herop igen. Bare ud af trappen, mand. Oj, shit, jeg var tæt på. Hvad nu? Jeg kom til at drikke en... Ja. Jeg skubber mig bare totalt ud over kanten om der. Shit, man. Hvor er den? Drikker bare lige en blask, det er fint, ja. Shit, man. What, der var liv, den der. Ja, fuck it.
God damn. Oh, fucking crazy det der. Skubbe mig, han slog mig bare med skjoldet, så han skubbede mig med skjoldet ud over kanten. Kan jeg backstab på den der? Yep. Årh, det døde, det døde næsten. Dankemines. Det dommer. Ja. Det er nice. Så vil også, at jeg kan få noget heroppe, så. Det er ikke så tungt, det her, så... Den hammer her, den vejer en lille smule. Pjat. Så jeg kan ikke have så tung armor på. Drøj ikke på den her. Det er lidt weird, at du har light armor på med sådan en kæmpe våben. Det er sådan lidt... Du er lidt en stealthy type. Men bare med en kæmpe, kæmpe hammer. Backstabber med en... kæmpe hammer. Det er fint. It's okay. Det er jo egentlig bare en oversized dagger. Hvor vi har... Ham der skubber mig ned. A douche. Okay, lad os tage for deep playthrough. Nå, eller hvad? Ja, fordi... vi skal lige blære tilbage igen. Du lige skal tage for deep playthrough lidt. Så, ja, lad os gøre det. Ud af mit spil. Men jeg skal lige sige, jeg kan ikke trykke på den der home mode. Ej, du skal jo ud af min verden først. Nå ja, det var den der sigil, eller den der ting, der man skal bruge. Ja, jeg glemte det. Det er nice hammer lige. Venter vi bare på din autograph. Og så autograf os. Så når vi er færdige her i dag, jeg går ikke ud fra, at vi spiller til klokken 3 om natten. Men så vil jeg lege lidt med det der donation. Er der ikke donation alerts, halløj? Jeg har fået en fed idé til min en follower alert, tror jeg. Når follower, altså follower alerts, jeg gør. Det er vel bare, når der så kommer en follower ind på kanalen, ikke? Nej, du får en ny follower. Og så får man aldrig den at se. Nej. Trails. Ej, det er vel træls at se den hele tiden. Nå ja. Jo. Nå ja, altså, ja. Men nu mener jeg mere, at når en follower kommer på, det sker jo heller ikke altid, så kunne det være fedt nok at have en. Kom op. Let's do this. Jeg ved, hvilken vej skal vi? Den her vej. Okay, vi skal den her vej, men jeg kan ikke huske, om vi var derhenne. Vi skal ikke den vej. Nej, vi skal ikke den vej. Jeg kan ikke huske, om vi var derhenne. Jeg kan i hvert fald komme langt ned her. Læg dig. Fuck, den er vild, den våben der. Er det våben, du har? Nej, det er jeg ikke. Den slog dig vedkommende rimelig hurtigt ihjel. Ja, ja. Jeg har så også kun et slag, så... Ja, okay. It better count. Det er en deep gym, man fik hernede. Eller jeg gjorde i hvert fald.
Hey, my shit's on fire, yo! What the fuck? Only some blood there. Bro. Get me the fuck away from it. Så det er et slag her. Det skader op 100. Det er lidt spild af mand, der har brug for den. Der er mange af de slag, hvor det er okay. Ja, ja. Ja, nok. Jeg prøver den så fed. Det ser fed ud, når han gør det. Sleep og det bruger jeg lige ikke som super meget mana. What the fuck? Oj, shit! What the fuck? Dick. Thank you. What? Hvad er den grædende statue der? Jeg kommer der ved siden af, til højre. Whatever. Der var en, der kommenterede på min, en af de der på det sidste part af vores Twitch, eller vores stream i går. Okay. You do know that you can upload videos longer than 15 minutes, right? Ej, det ved jeg da ikke. Der er det, når YouTube bare er ens archive. Man ikke gider til at have fucking 6 hours stream liggende på sin computer. Oh shit, jeg havde lige lidt muligt. Så det er du ikke behøver, men ja. Det er det, jeg mener. Så når man ikke gider det. Nå, det er alligevel bare... Nå ja, det er også det, jeg mener. Altså, jeg vil bare ikke uploade en fuld 6 timers video på YouTube. Hvorfor ikke? Det gør du alligevel. Ja, det ved jeg godt, men altså, det er fordi... Nogle folk kan bare bedre lide det, når der er sådan det i parts, så de ikke behøver sådan noget. Altså, det... Altså for eksempel min YouTube, den gemmer ikke, hvor jeg er kommet til. Nej, det er en setup, så der er en knap, der gør det. Nå, det, jeg tror det var... Hvad er det, hvis du var history... Et, eller whatever. Knap, hvor du gik. Ah, fuck it. Oh well. I PC er det, hvad hedder det, uploader jeg bare 15 million parts. Fuck it. I cannot. Ah, whatever, man. Fuck! Det er lort. Jeg døde, jeg skulle næsten have lort. Hvad er det? Dead. Så fik jeg bare en fucking braille tone. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til, men ja. Så det er umiddelbart, da jeg gik igennem for at få en... Noget, jeg ikke kan læse alligevel, fordi jeg ikke kan blindskrift. Man tænker på min karakter. Ah, de der, de fucking neder, de der med skjold der. Åh, der var han. Freakishly huge them there. Woohoo! He did! Pillage corpse. Jeg kan få hans skjold. Cool. Det var... Er det godt nok, tror du? Ja, det ved du måske. Ja, det er lige. Godt nok. Det er godt nok. Okay. Kigger lige. Kan du ikke lige... Jo. Jo.
Jeg har ikke lige registreret, at du var gået videre. Uup! Den er varmel, den der. Hvad fanden er det for noget lort? Hvad for satan? Normalt så har man helt den luksus, at der bare står varmel. Så gør man sådan lidt varmel fra jer. Ja, okay. Du er fucking ulækker, mand. Hvad fanden? Fuck, du slår hårdt. Hårdt i forhold til mig, mand. Hvad er det? Steady level eller hvad de der? Monster der, den i går. Hvad fanden sker der, mand? Hvad fanden, hvor blev du af? Var der en anden vej ud herfra? Nej. Hvor forduftet. Der var du. Som du selv sagde, der er kun en vej ud, altså hvor du var. Ja, jeg gik også ud af, så var du der ikke, men jeg tænkte, hvad fanden? How can you disappear? Okay. Turn left. What the fuck? Hvor er det så fint? Nej, det er en PC, der er en vader. Det er ikke en spiller. Okay. Ej, you dick. Nej. Tak. Nu er du her sikkert. Jo ikke. Why don't you fucking log on? Are you whore? Ah, det er fucking løgn, det her. Ah, det er fucking løgn, det her. Det kan bare ikke passe, at vedkommende har så lidt liv. Så er jeg ved at ikke. Okay. Nu er jeg fucking gæld. Jeg gider ikke mere. Jeg har brugt alle mine flasker på det. Og han har bare ét slag tilbage. Det er bare løgn! Fuck you, bitch! Fuck det lort, mand. Er det ikke bonfire hernede, mand? Nope. Det er lort. Ja, ikke. Jeg har to flasks, hvad fanden havde jeg brugt dem alle sammen? Jamen det får du, når du slår invader til, så får du to shards. Men han var jo ikke en invader, han der var. Åh, det var han. Var han det? Hvad skulle han ellers være? Jeg tror, han var en NPC. Ja, han var stadig en invader. LOL, nej, så slog en invader ihjel. Det er derfor, han var så uterrenelig. Han ikke havde nogen, du ved godt, den måde, de slår på og sådan noget. Jamen, det er en emulation af en spiller, so to speak. Ja. Det er så jeg mener, altså han er ikke nogen NPC egentlig, så han er ikke, hvad hedder det, han har ikke et fast pattern, han slår i. Oh. Ja. Nå, men hvor fanden, hvad, vi skal have dig tilbage igen jo. Ja, hvor fra? Hvor fanden er det her? Ja, der er jo ikke noget sådan noget map. Det er der, vi kommer fra. Ja. Wow. What the fuck? Det er våben, jeg har. Jeg kan slet ikke huske, hvor fanden de kom fra. Den har jeg. Nu. Sorry, I'm in a playthrough with my buddy, so I probably won't summon you. Any chance that's probably gonna summon. And I say no. Okay, nu er jeg heroppe, hvor vi slog den der ting ihjel ind i den der hal, eller hvad man kan kalde det. Okay, jeg har stadig bundet bare. Det ved jeg godt, men jeg kan ikke huske, hvordan fanden vi kommer derind. Du har en god shot.
Nå ja, lol. Så glor jeg jo. Smider bare lige en sådan dank motherfuckerne. Nå, så den rest er bare automatisk, når man tager tilbage. Er det godt? Yeah. Okay, det er bare lidt super, nu skal vi igennem dem igen. But fuck it. Such is life. Jeg så den der passenger, så... Jeg har ikke set den nu. Den er ok. Altså, den er ikke sådan... Den er ikke fantastisk, vel, men... Den er ok, sådan... En god historie om... hvad hedder det? Love of Solitude, som man kan kalde det. Ja, fint nok. Patrick, han whiner hver gang jeg snakker med ham, hvor jeg kan se den nu. Ah, okay, så fantastisk skal den heller ikke. Jeg kunne forstå, hvis du han whinede over, at du ikke havde set Ringens Herre. Men så fantastisk skal den heller ikke. Den er temmelig bland. Men altså, den er en god, flot film. Og det er længe ventet for mit vedkommende, i hvert fald med noget sci-fi. Men altså, den er ikke overhovedet fantastisk. Meget temmelig predictable, basically. Stadig. Hvis du har en 2 timer, og du ikke ved, du skal bruge noget, så sætter du bare den på. Yep, jeg skal ikke lave noget som helst morgen. Ja, det er dejligt. Ja, tiltrængt. Ja, det kan jeg godt stå. Også lang dag i dag, mand. Ja. Hvad hedder det? Det skal jeg også lige lidt en gang igen. Ja, det er jo det. Men altså, jeg skal jo lave opgaver i morgen. Yep. I hvert fald. Det fik du ikke gjort i dag. ikke bare nej. Men fuck it. Det skulle ikke gerne tage lang tid. Og hvis jeg vil, så kan jeg nøjes med at bare lave den ene. Så lave det gruppearbejde, der løg der. Let's run! Det kan jeg... Au. Det kan jeg bare nøjes med at lave. Wow! Au, der nåede jeg lige præcis ikke fra hans klamme hænder. Hvad fanden? Har du dank heals? Eller skal du bruge plads? Nu lige bruge nogle flasker. Det... Okay. Jeg kan bruge et heal. Ja, okay. Jeg venter lige bare med her. Nej, jeg er jo ikke. Ej, jeg nåede det. Jeg mener, jeg kunne bruge et heal, altså. Så gennem resten. Ja. Er nogen af de der... Lol, hvad snakker jeg? Det er jo bare en invader, det der. Han dukker jo ikke bare. Han respawner jo ikke. Det gør han ikke, nej. Ja, dumt mig. Ja. Fuck, hvor ved jeg den høj. Det ved jeg egentlig ikke. Sorry. Det er lige en verden. Lige derovre. Ja, ja. Jeg ved bare ikke lige, hvor vi skal hen. Åh, du gør. Du lige gået. Er det hernede, eller hvad? Det tror vi, det. Det siger vi bare, det. Der er ikke noget herinde. Der var noget derinde. Var der? En vis ting. Ja, der var noget. Nå. Bah. En vis ting, næsten slog det hele. Det kan jeg jo ikke huske. Fuck. Hjernen fungerer bare ikke. I der med skjoldet er det bare... Trails. Hvad? Hvad fanden fik han? Jeg var sgu da langt væk fra ham der, mand. What the fuck? In the butt? Dick. Nå, okay. Jeg skulle lige til at spørge, om jeg kunne backstab den der. Backstab alt. Altså, nu må jeg slå ham over. Jeg venter bare lige til han... Han manglede et slag, og han nåede at slå mig 2 gange, fordi du skulle prøve at backstab ham. Det kunne godt lige have været den gået. Ja, ja. Men det gjorde jeg ikke. Jeg dør 2 slag i din verden, så jeg kan ikke holde til det der og stå og tænke det for dig, fordi du lige skal... Nej, men altså, jeg skulle også lige hen til ham først, det tager jo også lidt tid. Ja, men du har ikke prøvet at bruge så lang tid på lige backstab, det døde jeg da sådan jo. Yes.
specielt når han havde 2 HP. Det var lidt overkill. I don't know. Walking? Is this walking? Wait, der er item now. I need the item. Ja, men der kommer vi over. Den gør vi? Ja. Kommer over det hele. Fuck. Jeg skulle lige spørge, om han havde nogle bestemte steder, hvor... Wow! Hvor man skulle slå ham. Ah! Bare slå. Det er måske en dum idé at have... Ja, jeg kan ikke, man kan jo ikke, man kan ikke se hans OP, vel? Hvor da? Ja, jeg kan bare ikke se det. Det er sådan, at du skal lock-on på, skulle være til det. Nej, okay. Jeg havde ikke lock-on på. Så kan du ikke se det. Nej. Fandt ud af. Pretty. Det er ikke den vej på. Nej, men der var lige, bare lige et item lige sådan noget. Åh, men da kom lige tilbage. Nu ligger det der, kunne du så godt tage det. Fucking sludge. Ja. Ah. Der står en dyrliste her på skyde på os. Trails. Gør det nemlig. Motherfucker, man. Hussa! Kommer vi til en boss hernede eller noget? Okay. Der var et eller andet våben, der jeg fik. Yep. Jamen, spyd af en art. Yep. Ved man. Nope. Der er ikke mere herinde. Mange souls er der oppe på? 57.648. Det er fucking sludge, jeg render rundt lige ned, mega ned. Ja, bare rulle på. Vi kommer til en zone, hvor hele zonen er sådan her. I kid you not. Fuck. Fik jeg et eller andet maiden hood og sådan noget her. Noget armor set. Jeg skal lige sige, så jeg googlede bare, at vi kalder det armor set. Fordi det er bare sådan en lindeklæde. Fuck you, bitch! What? Shield break. Ja, men det var bare... Jeg havde ikke forventet lige, at han ramte mig på den måde der. Fordi jeg var i gang med at rulle. Så ned under, jeg rullede jeg lige ind i her bomber. But it don't matter. Hvad fanden var det? Ah fuck, det er poison lort. Lort. Jeg kiggede bagud for at se hvad det fanden det var der var lige blæst ud der. Poison. Er det sund smoke det her? Jamen det var jeg tænkte hvad fanden var det for noget, så kiggede jeg bagud, så var der en sådan sky mere, så jeg ikke set. Fuck. Det må man ikke i Dark Souls eller noget. Check. Du skal bare løbe. Altså... Du skal bare løbe. Altså, hvis det er, at du tjekker, om ting skader dig, så er svaret altid ja. Ja, okay. Og så varmt ting derinde. Ja. Der har vi været dernede. Har vi været dernede? Der er der en item dernede. Så har du glemt mig som en item. Men det er noget vigtigt, selvfølgelig. Hvad er det, han sagde i går med det vigtigheden af det, eller rarity, eller hvad man kan kalde det? Hey, vi er tilbage igen. Nej, det hører du. Jeg går lige i Team Nightmare, og så er det rest. Yeah. Jeg går til Shrine, måske. Er det en god idé? Lige med... Jeg er lige omkring 60.000 souls. Det styrer du helt selv. Altså, det er altid en god idé at bruge souls. Ej, ved du, det gør jeg lige. Jeg skal ikke risikere at dø, og så miste alle dem der. Ja, det er jo altid en risiko. Præcis.
Jeg har set Maximilian Dyvel spil. Han mistede, hvad fanden var det på det tidspunkt, 800.000 soldater eller sådan. Fucking nederen. Hvad var det du sagde i går 27? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror det var 30 strings, 27. Virker så lidt i endurance, så skal jeg ikke forstå. Ja, tak. Fem er nede, hvis man skulle blive ved med at høre på hende der, hver gang hun sagde. Hver gang man kommer hen til hende, skal level op, så kunne man høre på det samme halløj, hver gang. Hvor man kan skip hende. Jeg går bare op 27 i vigor med det samme. Pretty be care. Det kan jeg nemlig godt. Det er 4 levels. Ja, det har jeg også. Ja, det tror jeg, jeg gør sådan her. Fint. Det var endurance strength og vigor, der er vigtigt for mig, ikke? Ja. Og indtil, ja. Indtil du finder våben, som, som du heller vil bruge. Ja, okay. Ja. Det går bare sådan her. Lad os tage min verden. Ja. Der er ikke nogen, jeg skal snakke med andre, eller hvad? Det ved jeg ikke, om der er. Give Umbral Ash, kan jeg gøre til hende der. Det er der Paladins Ash, du ikke har for givet. Skal jeg så gøre igen nu, eller hvad? Eller skal jeg gøre det? Igen, du har ikke gjort det endnu. Okay. Så ikke hvad? Du skal gøre det. Ja, jeg har gjort det. Igen. Send ham til pillage. Ja, det kan godt se for nye items. Cool. Be safe. Tak. Champion of Ash. Du er Ash's champion. Oh my. Pokemon. Hvor fanden er min Pokémons? Where are my Pokémons? Hello. Yes. Kan jeg komme tilbage igen? Kan jeg komme tilbage? Vores buddy fra i går. Vores buddy fra i går. Ja, vores buddy fra chatten i går. Nå, på stream. Distraction. Nå. Ja. Kan jeg komme tilbage igen? Jeg skal lige have hvilken kontekst. Ja, okay. Yes, sir. Der er han! Hvad? Han er lige der! Hva? Ja. Ja. Okay. I'm slow, so help me out. Jeg tror, jeg er færdig hernede nu. Han siger, at ham der er ting, man sender ud for pillage, han dør anden gang. Man gør det, hvis man ikke har taget en sidequest. Ja, det er ikke noget, hvis man ikke er kommet langt nok. Okay. Kan vi lige se, hvad jeg havde fået af equipment, som der var noget, der var interessant. Jeg fik jo det nye våben, ja. Det kan jeg ikke betale til. Det kan du ikke bruge så. Nope. Det kunne jeg godt se med det om. Jeg har fået det shield af ham der, men det kan jeg ikke bruge, fordi det er... Okay. Wow, okay. Så går jeg fra, hvis jeg bruger det shield, så går jeg fra 67% til 88,5%. Hvis jeg vil bruge det nye shield. Nej. Bare 67. Ja, okay, ja. Men der vejer 15,5. Ja, ja. Du har et fint skjold. Ja. Det har jeg ikke giftet. Og jeg har et andet skjold, der var Curse Ward Great Shield. Det vejer 17. Vildt. Det var lige mig. Jeg skulle bare lige tjekke, hvad det var. Jeg har ikke fået nogen nye armor, som jeg kunne lide. Så. Whatever. Jeg går til det andet bonfire. Whatever. Det er fandme fed med noget Shakira. Det er ligesom om hun er.
my lordy lord. Min stakkels ryg lige nu, ikke? Ja, hvorfor ikke? Jeg skal skrive på jorden, ja. Den der. En sæbesten. Så Paul, det outfit her, det er bare tær for dig. Det er til for mig, eller hvad siger du? Det er kun til ære for dig. Og til ære for mig, ja, okay. Okay. Nej, Martin og Semi, de har sendt nogle sjove ting og sådan noget. Jeg læser lige senere, når vi er færdige. Det er så sjovt i hvert fald. Nå. Det er også en meget, meget flot armor, du har på der. Ja. Kæft, en flot kjole, mand. Jeg har noget af en nederdel, du har på. Du har faktisk nærmest sådan en bodysuit på. Det er jo One Piece, det der. Det hedder One Piece. Nå, han siger, at du har... en af os har ikke Fallen Knight armor, men... en af vi vil kunne lide det, eller jeg vil kunne lide det, eller du vil. Ja, det kommer. Do not spoil, please. Jeg har fået en ny, hvad hedder det, emote? Eller hvad fanden hedder det, de der ting, man kan... Gestures, ja. Gestures, jeg yes. Jeg skifter ikke min pege op ud, det gør jeg ikke. Jo, det er bare den pege ned, den må det skifte ud. Ja, pege ned, den skifter jeg ikke, den er fed. Pege op dem, den kan du også. Er du gået op af det, tror jeg, du var? Ja, men du har lyst til at prøve op ned. Det skal du godt prøve. Ja, det var lige farligt. Den går on the edge, like literally. Det var vi ikke alle sammen farligt i Dark Souls. Hvad er det, man lever sådan, så... Wow. Okay, der kan man da ikke bare gå ned. Man falder ned, når man går ned. Du rent og du hoppede ikke, og løb og hoppede ikke. Ej, så hopper du sgu langt ud over. Jamen kan... Hvordan fanden i helvede gør jeg det? Det er bare fordi der ser ud som det gap der ser ud som det er langt nok til at man kan gå, eller man kan gå over. Så rull over. Rull over. Bare ikke hop over. Okay, det virker. Jeg kommer over. Ja, det er okay. Nope. Eller, det kan jeg sikkert lade sig gøre, hvis man virkelig prøver. Hvis man virkelig prøver. Hvis du har virkelig lyst til det, så kan du godt. Hvad fanden? Jeg ved godt, det ikke var en spoiler. Distraction, jeg ved godt, det ikke var en spoiler. Men det... Jeg bare lige, hvis det nu er, du synes, at der er noget, du er helt vildt ivrig efter at fortælle. Så viser det sig at være en spoiler. Det spoiles er great. Der er Vader og Lukes far. Fuck you, Glenn. Jeg ved godt, jeg kan se det. Jeg har i hvert fald ikke set den over 10 gange. Det har jeg ikke. Because I'm such a nerd. Nej. Jeg er spændt på, der er noget lignende revelation med i næste Star Wars film. Rogue One, eller hvad? Nej, næste Star Wars. Nå, det er... Ja, okay. Episode 8. Ja, det gør det godt. Ham der, Mads Mikkelsen, han spiller med i Rogue One. Det er godt. Og han er... Hvad er det, mere at se? Jeg ved ikke. Jeg har spurgt, hvor mange penge jeg havde. Nej, det selv ved jeg, der er... Nå, ja, det er rigtigt. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg kom totalt fra det. Nielsen har fået projekter forresten. Okay. Ja, han har købt den af en... købt. Han har fået lov til at låne af en af vores buddies, som havde. Han skulle bare ikke bruge den med. Den er sådan cirka ligesom min. Et andet mærke, men det er basically det samme kvalitet. Åh, Burn Raiders. I det pisse Raiders. Fuck you! Don't kick me, mate. Oh shit, det var lige ved for noget. Min, han var ikke færdig med at slå.
Jeg havde kørt til at komme til at trykke nogle gange. Nu har vi i gang, da det var stoppet. Det her er ikke lige det fedeste sted. Jo, han er selvfølgelig her. Hvor er det, du kan sparke ham ned eller andet? Hvordan sparker man? Ja, nej, så er du slå ham ned. Ikke den der knap i hvert fald. Og det er en maker. Jeg er klar til at dodge. Like, now! Ikke mere fucking. Ja. Drik potion. Du får 2. Åh, du har ikke nogen. Okay. Nej. Du får 2. Jeg har stadigvæk 4, så det er jo. Går nok. Og pas på her med at falde ned, fordi det er fucking træls at gå. Ja. Prøv lige så, at vi kan slås den, hvis der er lidt mere plads. Det er jo anden invader, vi sparker ud i dag, så allerede. What the fuck? Han rendte til dig. Ja, jeg vil have det samme lige herovre, så vi ikke kan falde ned. Bare kom herovre. Jeg kom. Ah, shit. Ah, fuck. No, shit. Hvad er fucking dræbt? Jeg kunne sgu ikke lige rulle væk. What the fuck? Ej, du. Nej. Ja. Nej, der smed du backstab bare. Jamen, det troede jeg også, jeg gjorde. Men, ja, jeg var bare lige præcis ikke lige langt nok hen for. Det var lige det. Det var lige det. Jeg kommer ned til. Ja, okay. Hvornår kommer næste bonfire? Er det nogenlunde snart, eller er det først om lang tid? Wow, det er det. Hvad gjorde du? Jeg bogged ned på eller noget. Jeg ville rulle, og det kunne ikke finde ud af. Ja. Han har heller ikke set Star Wars, Glenn. Har du lige ødelagt det for? That's what I do. Ruin Star Wars. Det er derfor, jeg valgte at se den for 20 år siden, så jeg kunne spoil den næste 20 år. Ja, sådan. Det er en god plan, mand. Han siger, at du gik efter, du går efter respect med Rose Elias Fingers. Ja, det har jeg ikke. Ja. Sopmål. Nå ja, det er mig, der skal skrive noget. Det er mig altid. Bum. Look at that pretty, pretty autograph. Så jeg er nu strength i stedet for det hele. I stedet for det hele. Ja, det var det jeg var for. Mm-hmm. Jeg havde strength, dex, faith. Jeg havde det hele. Det er fedt, mand. Du. Ja, for helvede. Prøv lige se. Sådan en ballethilsen der. Hvad fanden? Mister spot. Jo, hvis jeg. Lol. Nå, så er vi nede på 0 souls igen. Super. Nå, er du død? Ja, jeg er død. Nå, er du, nej, det er fordi den buggede, ja. Hold så. Das ist ja træls. Ja, det var nok den dårligste meter, vi har set indtil videre. Ja, det var fandme ring. Wow, du kan svæve her. Og han var magen, og ja. Ja, det er ikke. Det var i hvert fald ring. Der er bare sådan, at han kunne finde ud af at bruge magi til PvP i hvert fald. Nope. Det er en fed autograf, man kan slet ikke se, hvad der står. Jamen, det er rigtig rigtigt. Jeg er læge. Ja. Wow. Shit, man, det er fucking adrenaline punch, det der, man. Man hopper ned deroppe, bror. What? Lille lort, man.
What the fuck? Somebody's behind me. Hvor fanden blev du af, Glenn? Ej. Det er kraftet med løgn, mand. Der. Jeg tog det mig længere hen. Holy shit. Ah! Der kommer sådan en lille lort ånd efter mig her. Kom igen. Jeg tager lige min souls hurtigt inden jeg har... Yes. Der er sådan en stor en der. Jeg var ikke high level. Wow shit, men jeg ville jo falde ned. Ah, nu går han efter mig, lort. Nej, ja. Han går ikke efter nogen. Han er bare... Han bare går i standard mode. Jeg var ikke high level ham der, siger han. Han var... What the fuck? Der står han med fucking... Han skyder til mig, ham der med fucking crossbow. Backstab. Dank me. Hvad? Fed, mand. Det er eddermame med et fucking creepy sted at slås det her. Ja. Satan, mand. Det kan jeg ikke lide. Nej. Stå på dem her, mand. Hold da kæft. Jeg har svært nok ved ikke at falde ud over bare ved at gå her. Jeg er død her, fordi jeg ikke kunne finde ud af at rulle. Fandt du... Nå, jeg tror du faldt ned igen. Ja, det er meningen. Okay. Kan jeg gøre det samme? Ja, du skal gøre det samme. No! Nej! Jeg ramte lige præcis kan. Og jeg fucking rullede den der. Jeg prøvede at rulle. Det gjorde han ikke. Fuck, hvor nederen, mand. Jeg tror, jeg rullede lige ind kanten, du ved. Men så stod han bare stille i luften. Sådan. Det er ikke nærmest. Det skal ikke være. Okay, så skal jeg bare ikke gøre det for min. Jeg skal jo bare gigge. Fuck. Det er GG, man. Det er det, jeg siger, Glenn. Lige så snart jeg har sat mig til at game, så får jeg bare tonsvis af beskeder og notifications. Chief, the beam is other limited. Det er overhovedet ikke det. Så nu, når vi skal til at sidde. Så. Ja, giv mig sådan. Ja, det er mig. Det er ikke bare fordi, vi altid sidder bare. Jeg har nok menet med galskabet. Det er rigtigt. Ja, der, det er jo nok også der, hvor folk de sidder der så ned og ikke laver noget. Lige præcis. Så kan de lade være med at skrive til mig. Jeg ved Jeg er ikke interesseret. Min mors veninder, de har sådan en tendens med, at de altid ringer til hinanden. Vi har spist. Så når klokken er 6:30, så ringer de til hinanden. Ja, det synes jeg nemlig også. Altså, vi har altid haft det sådan i vores familie, at man ikke ringer til folk, og de ikke tager telefonen, når det er sådan rent spist, fordi de spiser. Vi spiste jo altid sammen på et tidspunkt, dengang vi var små. Ja. Og ja, små. Men okay, det var jo også for den tid, hvor man ikke havde mobiltelefon. Altså, vi havde ikke mobiltelefon dengang. Det var bare landline. Så gammel er man ikke. Præcis. Det er faktisk underligt at tænke på, ikke? Ja. Det synes jeg, det snakkede jeg også med hende Julie om, at jeg kommer jo lidt fra en tid, hvor man ikke kunne snakke sammen hele tiden. Hvor man ikke var connected konstant. Det var tider. Fuck, det var tider. Jamen, jeg husker dengang, man skulle ringe til sine kammerater fra sin hjemmetelefon. Så kan du lege? Så senere, kan du være sammen? Men jeg tog bare rundt, jeg spurgte ad. Ja, det gør jeg også. Men altså, hvis det var sådan, at de boede det længere væk, så gad jeg ikke til at tage min syge. Men det var det, det var bare det, man gjorde. Altså, men... Ja, ja. Det var også lidt, altså... Hvad fanden er det, okay. Jamen jeg har så... Ja, hvis du lyder for din verden. Nå ja, lol, det er rigtigt. Fuck me. Men det ja. Så står jeg bare og venter der. Ja, jeg nu har sommer mig nok lige om lidt. Men jeg så lige, hvad er det? Det er sgu da en samme design. For helvede. Jeg ved det godt. Men jeg glemmer helt til det, lort. Men det var fandme en fin nok tid, det der med, at man ikke lige... Og folk, de var sådan helt okay med, at man ikke sådan var til at komme i kontakt med, du ved, fordi man... Så tænkte de jo bare nok, at man lavede noget. Og det er i dag. Okay. Der er fandme nogen, der bliver totalt fornærmet over, hvis man ikke tager telefon. Jamen, det var bare en tid, du ved, man havde sådan...
Altså for eksempel skoles aftale med et eller andet, jamen efter et eller andet, så møder boldbanken spille fodbold eller sådan et eller andet. Ja, sådan noget. Det kan man ikke i dag. Det, så skal man ringe og tjekke og... Ja, lige præcis. Frem med kalender og det. Altså jeg vil så også hellere sige i dag, at altså, jeg vil heller ikke super meget sætte pris på uanmeldt besøg i dag. Det gider jeg ikke så meget. Men det er også mest fordi, jeg godt kan lide at være selv. Men du... Nå, jeg har ikke sommeren da. Det er derfor. Det troede jeg, jeg gjorde. Jeg vil ikke sige noget, jeg venter bare, så nej, det er okay. Op for dig. Jeg gik lige forbi dig der. Den første, når man står henover de sommerne, så kan man se din ghost der nærmest. Og så troede jeg, så kommer han jo lige om lidt, og så... Det gør han ikke. Og så gik jeg tilbage igen. Nå nej, sommeren der. Hvorfor kommer han ikke? Jeg skal trykke på den her. Jeg skal trykke på den her. Det kan da godt være, han har ret i det. Subtraction siger, at før mobilen blev opfundet, brugte man ikke sætningen, hvor er du? Det er først noget, der begynder at komme i brug efter mobilen. Ja, og der er heller ikke nogen, der tager dengang det tog folk heller ikke deres hjemmetelefon og sagde, ja, det er mig. Ej, det gjorde man ikke. Hvad fanden, det er det mest ubrugelige oplysning. Om dengang, der havde du heller ikke, altså, du skulle jo fandme huske telefonnummer, og så hvis du kom til ja, at... Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Du er jo ofte, man lige kom til at ramme forkert på et tal, fordi så rammer man 4 i stedet. Ja, ej, hov, det må du undskylde, det er forkert nummer. Det er mega sjovt. Og kan du huske, der var noget, der for 5 kroner, så kunne du få callback? Nej, det kan jeg ikke huske. Det var der en periode. Så sagde min forældre altid, hvis I skal bruge telefonen, så må I ikke trykke 5, hvis de ikke tager telefonen. Okay. Hvis man trykker 5, nemlig, eller hvis man trykker 5, så koster det 5 eller 10 kroner eller sådan noget, og så kunne man få et callback. Så var man nærmest sikker på, at de ringede tilbage. En deep ring. Lol. Åh, oh, shit, man. Det var fuck, jeg troede den glitchede der. At han ikke trykkede på at han ikke rollede der, bad ham om det. Oh, shit. Nå, det er også det er mig, der skulle. Ja, det er rigtigt det. Det er glemt, det var mit blæk. Ja, jeg kunne ikke med at bare stå og... klare det helt for dig. What the fuck? Og jeg tror ham der, han faldt ned. Ja, han står altså der nu. What the fuck, man. Nå, hvor fanden er galt ham der. Gælder for det. Leroy! Åh, jeg er sur. Au! Det skal fede det backstab, der. Backstab? Ja, nå. Backhook, eller hvad med? Jeg kan godt lide. Okay. Blev du healed? Nej, ikke særlig meget, da. What the fuck? Weird. Han siger lige 2 sekunder, han siger, at also, fun fact. Der er et ord på latin, der betyder at have sex med et grantræ. Nej, jeg kan ikke huske, hvad det er. Det var meget sjovt. Er der noget hernede, vi skal have fat i? Let's do it! Jeg kan ikke se, om der er noget, hvis der er noget. Nej, det er rigtigt. Det kan være, at du kan huske, hvad der er et eller andet. Fuck you! Det er det fedeste i Commando, Marner. Hvor han slås med ham derinde på motellet. Og så siger ham, så ham der, han skal til at, så tager han et, mens de slås der, så tager han lige en gun, så skyder han efter Arnold, og så siger han bare klik. Så mens, når han skyder, lige inden han skyder, siger han, fuck you asshole. Så klikker den, så siger Arnold, fuck you asshole. Det er mega nice. Commando, 100% af de bedste, Arnold. Stick around. Jeg så et interview med Sylvester engang. Hvor de snakker sådan lidt, og også den competitiveness, de havde. Ja. Og sådan, det lyder så godt sådan, jeg lavede den film, han lavede den film. I did Rainbow, he did Commando. Ja, okay, for den måde. Det er fucking griner. Skal vi ikke bare lige rende helt derned med det samme? Ah, jeg lige skyde den der ting. Ja, okay. Jeg vidste, at han står og skyder efter dig. Nej, han skyder, ja. Det... Ah, shit, man. Jeg gider ikke at stå på de her fucking ting her, man. Nope. Fuck, det er mega nervebyrende at stå der. Vidste du godt, at Jean-Claude Van Damme, ikke om?
En af hans første auditions, det var som at være i kostyme til Predator. Mm. Og det første kostyme til Predator, det var nærmest lige så nærmest sådan en lobster i stedet for. Og han var mega sur. Han var mega sådan prinsesse fornærmet, fordi, hvad hedder det, hans ansigt skulle dækkes. No, you do not cover my face. Ja, han er jo sat til at Ja, jeg er rimelig prima donna. No, no! Oh shit, okay. No, shit, ah! Jeg skal lige holde fingrene væk fra min controller lige to sekunder, fordi hold da kæft. Ah, oh, shit, man. Jesus, motherfucking Christ. Okay. Ikke den vej. Ikke den vej, okay. Nej, vi skal rulle ned på den der, er det rigtigt? Hvis jeg ellers kan finde ud af det, eller dø. Yep. Ikke sådan der. Okay, ikke sådan der. Åh, jeg nåede, jeg gjorde det! Nej! Nej! Jeg blev skudt af et eller andet! Og så faldt jeg ned alligevel! Jeg skal skynde dig videre. Ej, man. I lost all hope. In humanity. My god. Oh my god, bro. I lost all hope. Nederen, mand. Så, kom tilbage. Altså, helt ærligt, Morten, hvordan kunne du fejle der? Jeg fejlede heller ikke helt. Jeg røg ned på den platform, men så blev jeg ramt af et eller andet, og så skød jeg alligevel. Du fejlede. Nej, det gjorde jeg jo ikke. Det er jo ikke fordi, jeg har fundet før dig, jo. Det... Nej, det er fucking... Ja, han siger, at jeg blev skudt af crossbow en anden night. Nå, jamen, du skal poppe en ember. Ja. Ja, ellers kan jeg ikke samle, ellers kan du ikke... Ellers kan du ikke samle nogen som helst. Men du kan så heller ikke blive invaded, så... Nej, men det er jo... Jeg vil gerne spille med dig, jo. Men just FYI... Han griner også bare. Fucking helvede, man. Dark Souls. Fucking Dark Souls. Why you little? Nå. Det var da spændende. Skal vi prøve en gang til? Skal vi gentage succesen? Monster reset igen. Ja, selvfølgelig. Altid. Fuck. Altid. Hvor mange views har du på din kanal? Altså, har du haft i alt? 83. Jeg har haft 3400. Ja, så er jeg godt. Oh, det er fedt, man. Jeg er åbenbart. Hvad har du streamet før, du har streamet? Ja, yeah. why didn't you dodge? Det kan også godt være, fordi du har jo ikke webcam og mikrofontænder, så har du på din stream, så du havde det. Ej, hvis folk ikke skulle se på vej, så det skulle da gå skrigende, ikke? Og det er det der, jeg bruger at være webcam som underholdningsfaktor. Og det kan fandme ikke passe, men altså grimt. Der er en underholdningsfaktor, og så der man kigger selv i spejlet, og spejlet det bare... Ja. Ja, jeg har ingen spejl i min lejlighed. det clear bare med det samme, man sidder selv i spejlet. Fedt. Ja, mine udgifter, de er ret høje, fordi mine udgifter i spejl er ret høje. Jeg skulle finde en spejl til min mor. Hun skulle have en ny spejl op på badeværelset, fordi det der var oppe på hendes nye badeværelse, det var lort. Altså det var rustet altså, det så virkelig, virkelig grimt. Det var varmelt. Ja. Hold da kæft. Hvis man gik ud i Bauhaus og Silvan og alle sådan steder der. Ja. Sådan bare ganske mindre spejl, jeg husker, de koster sådan 4.000 kroner og sådan noget. Ja, hva? Det er fucking dyre, man. Spejl er fucking dyre her en eller anden årsag. Så vi tog to IKEA, så købte vi ind til 300 kroner. Ja, fuck det, man. Det var turen der, lad os sige sådan. Bare for det spejl. Fuck, han er død nu! Shit, jeg tror, han er død. Ja, det kan jeg godt forstå, mand. Fordi fucking... Spejl i... Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Det billigste spejl, jeg har set herhjemme, tror jeg, i... Hvad hedder det? Bilkasse nogle steder. Det er 600 kroner eller sådan noget. Hvis det skal være et OK, ikke? Det skal ikke bare derind med det samme, vi gider ikke nok dem en gang til. Okay. Eller hvad? Jamen, der er bare risiko for, at han følger efter hende, jo, men det... Hvis han ikke følger efter sådan nu, så lige meget. Fuck it. Der er min souls. Hun er fucking nede af night igen. Kan vi ikke tage ham derovre, der skyder på os? Jo, hvorfor løser den vej? Det er ham der? Ej, den anden.
Nej, det ved jeg godt, det er ikke ham, men altså, ham jeg troede han ville også skyde efter os. Oh my lord. Nej, jeg nåede det ikke. Han havde en animation. Wow, shit! Ja! Ja! Justice! Er det ham derovre, der skyder på en? Ja, ham lige, ja, ham der. Så du skal bare ned, og så skal du bare videre. Hvor videre ned, eller hvad? Ja, du skal lige ned og op. Øj, det gjorde jeg ikke, men jeg er ikke død nu. Okay. Men nu har jeg håbet op. Hvor skal jeg hen? Jamen, det skal nok. Eller rulle jeg ned, det forkerte sted. Nej, så er du død. Der er en enemy dernede, eller hvad? Ja, det er der. Hvis du ruller ned det forkerte sted, så er du død. Ja, du der er der. Jeg skal lige, jeg håber, jeg Jeg er ikke så meget. Og jeg troede, han var sådan en bimæg. Hvad var der? Jamen altså, han døde rigtig hurtigt i forhold til, hvad jeg troede, han var. Det ser så vildt ud, det gav sådan to dudes her med sådan en rimelig stor våben, vi bare smadrer bare løs på dem. Hey, invaded bare i noob slayer. Noob slayer. Jeg håber, vi dræber ham med det samme. Det var fedt nok, hvis han var magiker. Ja, det hey, watch out. Jeg skal watch out. Kom ind. Jeg skal watch out. Fuck. De er klamme, de der, mand. Og ja. Har du hamret igen, den spiller, som ikke er klam? Du siger noget. Det er rigtigt nok. Jeg har faktisk ikke været den eneste, der ikke er klam. Kan du gå ind her? Ah, fuck. Hey, der han er lige der, mand. Ah, jeg skal nok. Hej med dig. Han er bygget af Thorns, eller hvad sker der, mand? Ja, han er Thorns rammer. Hvis man går tæt på ham, så... Han drikker. Slå. Jeg kan ikke nå det. Fuck. Jeg er ikke nok... Yes! Tredje invader, bro. Fucking nice. Jeg går ind her. Jeg fik for mig ikke nogen flaske, så. Jo, men kan du gå ind her? Det tror jeg. Nej, det kan jeg ikke. Jeg forsvinder. Nå, okay, fordi jeg skal åbenbart ind selv. Ja, åbenbart. Ja, jeg skal åbenbart, men jeg troede godt, du går ind også, så jeg bare skulle stå. Nå, okay, I skulle begge to væk. Ja. Ja, det var det. Han siger, at der er nogle folk, der får det bedre, eller der har det bedre med at se på streams, der har webcam, fordi de får det bedre med sig selv. At jeg ser, hvordan de andre ser ud. Og det er ikke derfor, han er her, siger. Det er jo definitionen af reality TV. True. Der står en tøs hernede for enden. Ret klam tøs. Ja. Skal du ikke snakke med. Okay. Men ja, der er en item herinde, og så bonfire. Ja. Jeg går ud fra, at jeg lige skal light bonfire. Du kan godt snakke med en dernede, men så du kan spørge hende om at join The Covenant, men det... Hey, jeg fik Thorns armor. Jo. Skal vi spille videre for din eller for min? Lad os bare tage min. Bare lav et sommersign ud af rummet. Nå, jeg er ude for rummet. Ja. Ja, det er nok muligt. Jeg vil lige se det Thorns armor. Thorny. Hva? Ja, jeg ved så meget. Men det virker ikke så meget. Det er særlig meget interessant i forhold til, hvad jeg har på. Det ser fedt ud til gengæld. Hvad er ellers vigtigt? Det er rigtigt. It's about look good. Jeg har fortalt det der med det der med bedre, det er virkelig ting over. Nej. Stop thinking like that. Jeg har nogle, altså der er nogle OK cool stats. Fuck stats. Jeg prøver lige at tage det på, så ser jeg lige hvordan det går. Det går helvede til. Så tager jeg noget nyt på. Så tager jeg det andet på, jeg havde før.
kommer... Ej, du giver mig shit. Det er jo ikke, det er jo ikke, det er jo ikke ligesom Diablo, sådan noget, hvor man får set bonus, er det? Ja, det er nemlig ikke mig. Nej. Er det ikke? Jeg kan godt lide, er det ikke? Åh, oh, jeg tror jeg vejer for meget nu. Ja, det jeg sgu da ikke gøre. Nej, det gør jeg ikke. 66-2. Jeg vejer mindre, end jeg gjorde før. Jeg smider sammen sig lige ud foran. Ja. Når du lige slår alle ihjel derude. Alt er slået ihjel. Nej, så er du ikke rest ved bonfire nu. Nej, jeg er ikke rested ved bonfire. Nej. Kan jeg gøre det? Har du brug for det? Nej, jeg har næsten fuld HP og 9 flash. Så er der bare. Nej, ikke. Altså, jeg kan godt lide udseende på det armor her, det er fucking fedt, mand. Det kan jeg ikke. Det kan jeg fandme godt. Jeg kan godt lide en cloak af en art. Ja, det ved jeg godt. Jeg er jo mere til sådan noget blikker noget. Jeg siger Dark Souls, Fashion Souls. Yep. Ej, hvor næste er det. Hello. Look at my sweet, sweet stones. Få de arme ned, bro. Ja, få de arme ned. Er det typisk? Ej, du har sådan noget frost i din, men nice. Jeg skal skifte til snart igen. Det ser ved. Har du mig igen? Jeg har igen. Altså, jeg har den der Great Axe, men den bruger mig, den bruger mig heller ikke om. Jeg kan godt lide den der Butcher Knife, den er fin. Ja. Do you even praise the sun, bro? Når du bliver summoned, er det dit fulde udstyr, der bliver halveret. Hvad fanden, så står du lige og høvler der? I'm twitching, bro. Twitching. Skal jeg noget eller andet? Jeg løber lidt langsomt også, synes jeg. Prøv at bare løbe videre. Nej, hej, du ikke. Wow! Åh, hvor galt ham der. Summoning another phantom. Nå, jeg tror godt, jeg har set det her sted et stykke før. Eller jeg kan huske det i hvert fald. Eller det var det en anden en, jeg tænkte på. Traverse the fog. What the fuck? Er det bare alt sammen enemies, der er det? Det er det. Alt er enemies. Ah, get the fuck away from me. Get the fuck off me, bro. You die, fat bitch. Ugh. Whoa, okay. Fuck, man, så blev han lige total agility champion der. Der er nogen, der løber sådan noget challenge runs spil, hvor de ikke overhovedet ikke ramme. Okay. Det lykkedes for en, og ikke så før længe siden. Første gang kom hjem hele spillet, blev det bare ramt næste gang. Ja, fuck det. Prøv at forestille den boss her. Han løber bare sådan i cirkler, og så ind og slå en gang, og så bare rundt i cirklen igen. Det tager 100 år, mand. Det gør det faktisk ikke, mand. Det går faktisk over alt hurtigt. Højst synlig hurtigt end inden for længere spil, der holdt. Okay, hvor mange er der lige her, mand? Nej! Ah, fuck, mand. Jeg glemte at tage flask, så.
freeze the motherfucking sun, bitch. Ah, jeg ville have, det ville også have været med at få noget heal. Kom on. Åh, det nåede lige. Fik lige lidt. Åh, shit, jeg troede, det var en enemy. Det er den der... historie, jeg tænkte. Ah, get the fuck, man. Jeg ventede lidt på, at der måske kom en større boss, og sådan. Godt nok. Så skal jeg bare lige klare den for dig også. Jamen, det er fint nok. Det var ikke så slemt, den her egentlig, i forhold til, altså. De var... med de her våben, vi har, sådan der kom de rimelig hurtigt ned i health, synes jeg. Det var ikke så nervepirrende som nogle af de andre ting, vi har lavet lidt videre. jeg smider mit sammensign udenfor en... ja. Rosadia's Chamber. Efter at de er svaret alt ud. Han siger, at jeg ikke fik ramt bossen en gang. Godt klaret, Paul. Godt klaret. Det siger han også. Nice job, Luke. Ja, ikke nok med den der gamer med. This is what I had to deal with. Det var den med chatted. Hvad er det? Sammelsang skulle være der. Can't see shit. Can't see shit. Stadig gør det. Can't we all just agree that it was a great idea, but it was just poorly performed. Det er mega nice det der, tuk. Ingo. No. Summon. Det er første gang, jeg ikke selv er i combat, hvor man er derinde og faktisk kan høre musikken der. Ja, okay. Jamen jeg håber, at lydforholdene er en lille smule bedre i dag. Hvad nu? Jeg faldt bare lige over alle, lige pludselig. Ja, nemlig. Der var ingenting, da jeg kom ind. Nej. Og så faldt det bare ned på himlen af. Det er ligesom, da du smed mig ud før, der kom sådan lidt ud. Så droppede der bare lige rum. Men ja, jeg håber, at lydforholdene er lidt bedre i dag. Jeg har været inde og ændret en lille smule på det, men Og jeg er blevet muted. Ja. Jeg er muted, Glenn. Jeg kan ikke høre ham, ja. Det er fandme jeg kører på. Christian. Hey, strengen, Paul. Det er jo i snak. Det er vi vant til. Pull the fucking lever. Ej. Nå, det var ikke lige det, du ville. Det var slet ikke det, jeg ville. Det kan jeg ikke forstå. Er du sikker på, at du ikke er... du lever slet ikke. Du går bare. Ja. Løb for sat. Jeg har en item her. What the fuck? In the butt. Jeg synes, det var sådan en eller anden rød en. Okay, vi er begge lave. Det er fint. Super. Den er alle folkene, der er derinde. Har noget rundt ved sig. Okay. Så ved jeg det nu. Så... eller, det ved jeg ikke. Var det den her vej, vi skulle? Nej. Nej, vel? What the fuck? Hvad er det, der bare klapper i mig? Fuck you, man. Det er så condescending, det er. Fucking mean. Du er fandme heller ikke nem. Man giver dig en kompliment, så tager du som min sol. Man står og klapper af dig, så... hvad den siger, der? Den ikke fuck, bevæger sig. Fuck, har vi ikke været den vej nu? Nå. Ja. Yeah. Fuck it. Jump to the death. Tilbage til fuck. I'm an idiot. Nå, tilbage til til kirken. Til kirken? Bone. Nå ja. Hvor fanden hvor er det hen? Last bonfire resident. Det må sgu selv om man skal travel alligevel. Til chapel. Cleansing chapel, eller hvad? Nej. Nej, jeg har trykket på den. Der er ikke andre chapels. Det kunne gøre!
Du snakker til en person, der ikke spiller spil før. Men du har en liste. Der er én ting, der hedder noget med chapel. Der er ingen af de andre ting, der hedder noget med chapel. Er det den chapel? Fuck you. Der er ikke sådan en hemmelig option. Jo da. Man skal trykke op, ned, venstre, højre, venstre, højre, firkant, trekant. Og så kommer man frem. Det er den. Det ved vi godt. Han spørger om et eller andet i chatten, det er ikke lige. Nå, okay. Det var, vi har ikke godt lagt genvejen, men hvis I har fuld liv, mener jeg, I kan hoppe derned og prøve at hoppe. Ja, vi mangler en del, så... Ja, okay. Eller ikke en del. Fuck it. Ja. Fuck it, let's just do it. Du er sådan bare, ja, det er rigtigt. Det er kat. Hvad så? Det er farligt at have kat, man skal spille Dark Souls. Den ligger og popper på brystet på mig, så ligger den bare her og stiger på. Get off me! Så skal den ligge. Og nu ligger den så bare ligger den bare til rette. Fint. Hvordan skal jeg spille nu, kat? Hva? Bare giv den controlleren, så kan den spille. Åh! Ja, jeg har ikke været hjemme med den hele dagen, så... Er nok derfor? Ja. Attention. I er jo også sociale dyr, de er hov. Wow. Wow. Det var begge to. Det er mig. Jeg skal ind her. Mig først. Mig først. Jeg skal fucking ind. Lol. Fattig, jeg vil ødelægge dig. Hvad er det, jeg ved? Så var jeg... Kan du huske den, Bogl? Kan du huske den? Ja, men det er mere i de der små... Det var den vej, vi havde glemt at gå. Fuck. Mere de små, der er irriteret over. Vi kan bare nakke med det samme. Hvor er de små? Hvad mener du, jeg ikke nakke med det samme? Nej, vi er træt. Det er lidt træls, at han har det mere. Jeg kommer om halv time, cirka. Ah, han har det med at slå lidt oftere. Jeg vil gerne bare slå 2 eller 3 gange, men så har han det med at lige sætte en ekstra på. Ja, men det er fordi, du trykker 30 gange, du slår 2. Nej, fuck man. Jeg glemte at sætte flask, så... Åh, fuck off, bitch. Så kan du se, hvor mange ejer der er omkring. Drang armor. Drang. Jeg skal nok healer dig, når du kommer herover. Ah, fuck. Så bare tage sider lige. Ja, jeg tager lige de der items der. Det er bare de der små nogle. Jeg siger bare, jeg skal nok healer, når du kommer herover. Så bare tage tiden. Og... Okay. Tak for det. Drang shoes. Der er et item der, og så er ikke mere. Jeg vil ikke sige dank shoes. Dank armor. Jeg skulle lige til at sige det. Jeg ved, at jeg var dank. Drang hammers. Jeg bruger... Jeg healer. Jeg vil lige 2 sekunder. Nu min controller, den har ikke rigtig nogen knapper. Eller hvad hedder det, nogen aftegninger på knapperne. Men jeg bruger... Hvad fanden er det nu, den er? Er det ikke X, den er? Jo, det er det. Det er X, tror jeg. På en Xbox. Den knap til venstre. Det er X. Det er X, ikke? Ja. Og så er der A, det er den nede. Ja, Y øverst. Og så back, det er der S. X, tror jeg. Jeg spiller også normalt med keyboard og mus og keyboard, men det er lidt nemmere med controller her i. Spiller du ikke opstopning med controller efterhånden? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det kommer an på, hvad game det er, selvfølgelig. Jeg har ikke kendt et spil, du har spillet, hvor man kunne spille controller, hvor du ikke har spillet controller. Nå, nej, altså, det, hvis det sådan som det her, så platformer og sådan noget, så... Altså, FPS-game spiller jeg jo ikke, hvor jeg ikke er idiot. Det kan man jo ikke. Nej, nemlig, altså. Så Dead Space, for eksempel, spiller jeg jo... Ej da, det kan man ikke. Au! Det kan jeg 100% love dig for, jeg gør. Ej, for satan, det er så ordentligt.
Nå, jeg skulle lige til venstre om og hugge i mig. Men det gjorde han ikke. Jeg healer. Ah! Nå, jeg nåede det. Åh, så sagde jeg til. Jeg havde slet ikke, jeg havde hørt godt af ding, ding, ding. Så fuck! Let's fucking go! Ja, kom her og hive i stangen her, eller whatever. Og tryk på ting. Ja. Så er den aktiveret i fremtiden. Skal jeg trykke på den her? Sådan her. Okay, sådan her. Så er den aktiveret i fremtiden. Okay. Yes. Jeg kan også komme til at bruge den, men hey. Hvis du skulle dø, så kan du tage den vej jo fra Rosaria's chamber nu. Ja, okay. Men selvfølgelig dør du ikke over, vel? Ej da. Jeg har aldrig gjort. Man kan ikke dø i Dark Souls. Ej, kan man. Det er simpelthen fornemt at spille det. ja, okay. Jeg skal lige summon... Hvem skal jeg summon? Du skal lægge som nu. Men bliver bag. Nå, ja, okay. Kan man summon dem alle sammen? Ja, det kunne man ikke. Det skulle da mere come at me, bro, den der. Come at me, bro. What the fuck? Fuck. Fuck, det gider jeg sgu lige. Ja. Fucking dick, man. Der er en invader. Cool. En magiker, så det er nemt nok, men det er bare irriterende. Fordi han er lige ved at dræbe den der phantom hele tiden. Det er vildt, vildt, vildt fucking drøns. Hej. Ja, nu er vi pludselig tre. Hvad var der fucker, der har du ikke lige... har du ikke lige set? Fuck you, bitch. Hvad er det nummer 4 i dag, eller hvad? Nu er det stil. Hold kæft, mand. Hvad sker der for det? Hvad det sagde, det blev lidt nemmere, når vi lige fik nogle ordentlige våben og sådan lidt. Hvad sker der for det, mand? 4 eller 5? Ah. Morten, han har kommenteret på noget på Facebook, bro. What? Ja. Det kan jeg se, pop op på min telefon. Fuck it. Nå, underligt. Vi har sgu da ikke snakket med ham i uger. Nej, det... Jeg tror slet ikke... Jeg tror slet ikke, jeg har ham, ligesom. Det tror jeg heller ikke, jeg har. Nå, det var... Jeg postede en... Ja, okay. Jeg shared noget, det var det, jeg kommenterede på. Ja. Det er vildt nok, det må han nok gerne, vi har jo ikke snakket med for lang tid, så det er lidt weird. Det er da vildt.
Wow! Og det er bossen, det der. Okay, den har sådan en rød noget på sig. Yes, yes, yes. Ah, vil du please få noget mere endurance her? Facebook lavede et eller andet post, at det var nu, i dag er det 9 år siden, vi er blevet venner på Facebook. 9 år? Ja. Lige præcis. Og det kunne ikke lade være med lige post. Ja. Yeah. Thank you for reminding me how old I am. Og så skrev Morten, så se dig blive gift i stedet for. Det var det, han skrev. Det var alt, han skrev. What? Nogle af os har ikke så fedt travlt med den slags. Au! What the fuck? Hvad fanden var det? Hvad er det, man? Nå, der er... Fuck you. Dank hoved. Sådan. Der er kun få ting her i livet, der betyder noget. Gaming. Kød, øl og træning. Ikke tøsser? Nej. Okay. I er bare til problemer. Ej, fandme mig svært. Det var rigtigt. Bang, dang. Jeg spørger, hvor gamle vi er, Glenn. Hvor gamle er det lige, vi er? Alt for gamle. Alt for gamle, ja. Ej, jeg bliver 28 i år. Jeg blev 58, cirka. Ja. Der omkring. Men vi gik i klasse sammen for 9 år siden. Så. Ja, fuck. Jeg har aktiveret det bonfire der, men er der noget item herinde, man skal tage? Hvad fanden? Så skal man. Ja, ja. Der er sidste bonfire. Halfway Fortress skal vi tage. Fortress, eller hvad siger du? Halfway Fortress. Okay. Okay. Hvor ligger det hen? Jeg aner ikke. Okay, den der. Yes. Jeg har klikket på. Stadig Rusland, sikkert. Sikkert. Er min besked her nu? Ja. Og der er ingen, der har rated min besked. Fuck dem. Fuck dem. Min fine besked med... Med Woman Ahead, en short try trio. Der er ikke nogen, der har rated. Ja. Jeg synes, det jeg kan ikke engang se den. Nej, det er typisk. Ja, det kommer ind på, hvor den er hen. Altså, jeg er hen ved det her bond for nu. Ja, skal vi tage det på min dag, eller? Jeg tager bare fordi det er dine. Ja, har du kære. Styrer du. Er det i tips? Ha! Tak, Niels. Her er Vammeland, vi kommer på i chat. Skriver 28, lige ned på 14, snart 15. Ja. Ikke max 13. Fuck off, mand. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget, det her? Dem jeg gamer med sviner mig. Dem jeg vil chat sviner mig. Hvad er det for noget? Tips, han har sendt et tip. Tip fra YouTube. If you hold down on the D-pad and you will be brought to the first item in your quick select, which often is the... Ja, okay. Ah, det virker. Fed nok. Works! Det kan være, at jeg lige tjekker den der video ud senere. Når vi er færdige eller noget. Jeg har aldrig hørt om online mobning. Fød, mand. Hvad var det? Det er ikke mobning. Man skal være mindst 8 for at mobbe. Man skal være mindst 8 for at mobbe. Alder, eller hvad? Hva? Det var alder. Kan du ikke huske Johnny, han fyrte? Jo. Nej, man skal være mindst 8 for at mobbe. Vi mobbede i vores klasse. Det var det, vi gjorde. Vi mobbede hinanden. Der var umiddelbart kun én, der følte det.
Og man så bare 19 mennesker, der bare sidder rundt i forvirringen på en anden sådan. Yeah. What? Ja, men hun var jo også rimelig indstillet på, at vi skulle... I har det ikke godt i klassen. Ja. Yeah. What? Det var så lidt... Jeg har sgu aldrig haft det bedre, mand. Vi var ude og bogle alle sammen i går, og havde en super hyggelig middag, og havde det super godt. Nej, men I mobber hinanden, ja. I har det ikke godt. I har det ikke godt, herinde. Det kan vi jo alle sammen godt mærke. Jeg er da helvede til, så meget som vi hygger jer. Hvor blev det sådan en sang her på? Nå ja, det er mig. Det er rigtigt. Fuck, det glemmer jeg. Ja, sorry. Wow. Nu håber jeg, at herr Vammel har nogle fine ord til dig. Nej, han fandme ikke. Han har stort set aldrig nogle fine ord, men han kan lige få lov til at tjekke noget fucking bro for os. Bitch. Ja, man får lov til at have et par dage siden. Ja. Low moving motherfucker. Oj shit, mand. Du har fået nye armer på. Nej. Det er fedt, mand. Det var sådan, jeg havde på sidste gang. Var det det? Ja. Fuck, off, jeg kan ikke huske en skid, men min hjerne fungerer bare overhovedet ikke. Jamen, det er også hele 20 sekunder siden. Så ja. Det er i orden, Borg. Du er selvgivet. Kort tid, så kom. Hvad er det for noget? Kort tid. Kort tid. Lange tid. Ja, i det hele taget bare. Fuck, kom. Ja. Oh, så, yeah, så dø der bare. Hvad fanden? Tak. Her var man siger, du er OK. Jeg har fortalt dig, hvad hans nye nickname det er. For Steam. Havde han det gammel nickname? Ja, altså, nej, jeg hedder altså lidt Bakke. Men han hedder, hvad var det, Bakke Nils? Han var Bakke. Det er fucking sjovt. Jeg kan ikke huske, hvad det var eller noget. Røghul. Ja, selvfølgelig, ja. Det er også, ja. Vi har sådan nogle opfindsomme navn. Fordi han godt kan lide at sidde på dig, der retter dig. Fuck! Hvad er det for noget hate, mand? Hvad? Lokum. Røghul. Ja. Det er ikke mig, der har valgt dine navne. Det er... Det var da rettigt. Han der står bare freakish i stille. What the fuck, mand? Han var død. Nå, det var lige meget. Brain freeze. Så, er du klar til de her fjender, som jeg sagde, jeg synes, der er de mest irriterende fjender helt spillet? Er det krabber? Yep. Yep, jeg har godt set Maximilian spille dem, han kan, jeg synes også, de er de mest irriterende. I hvert fald, hvad jeg kan huske. Jeg har ikke fundet en god metode at slå mig hjælp på nu. Sådan effektivt. Nej. Det var lige meget. Vi skal nok komme igennem det. Ja. Vi har da klaret os indtil videre. Jeg var ikke glad ham, ja. Ej, det er sjovt, at I ikke er glad for at dø. Næh. Det er fedt, der er nogle af fjender, de har sådan hemmelige... nogle hemmelige gestures. Ja. Der kommer sådan nogle kæmpe på et tidspunkt i spillet. Ja. Hvis man slår mjælden ned til næsten ingen HP. Ja. Så vender det, og det er bare sådan nogle savage hunde. Altså, man tror ikke, de har nogen personlighed eller noget, altså. Ja. Så står ned på ingen HP, så vender de sådan på ryggen. Og så ligger de bær. Don't kill me. Åh, oh, creepy. Ja, alle sådan nogle ting, der er spillet. Det er sådan nogle små hints til, hvad der egentlig foregår i verden. Fordi... Det er ligesom Bloodborne. Der er også nogle sjove, skumle små ting, som så fortæller, hvad der egentlig foregår i verden der. Ja, og til den dag i dag, der er... Alt er ikke. Der er ikke skrubbet alt i spillet nu til en dag i dag. Det er fedt, synes jeg. Sådan noget, det er mega nice. Det er... Hvad skriver han om der? Could this be an illusory wall? No chance ahead. No shit, man. Du skal komme ud og kende. What the fuck? Ej, det var... Wow! Jeg troede, jeg dodgede. Det gjorde jeg ikke. Kom. Wow! Øj, han havde noget swing i den her. Like a fucking nuts. Boy shit. Jeg tager lige en... Hey, fed mand. Hvor er det hernede? Det skal skrive.
Jeg er heller ikke så moden af min alder, så jeg har skaffet mig 2 børn, så der styr på det. Hashtag status update. Lol, mand. Hvad er det? Be wary of hint. Fuck it. Jeg skal skifte de blæser ud i bunden, mand. Fuck, det er underligt, at jeg har set fra Morten lige pludselig. Jeg skulle da... Fuck, det er mange år siden. Ja, helt vildt, mand. Jeg har slet ikke tænkt, altså... Jeg tænker, at han ikke engang stejfede mig, han ville lige skrive. Nej. Right. En eller anden dag. Det er 9 år siden, som der selv stod. Lækkert. Kan vi bare rende forbi dem her? Vi små. Fuck. Fuck, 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 what the fuck? Huge crab, ikke over til den anden, ikke over til den anden crab. Ikke over til den, fuck. Hold for satan. Fik jeg et lock i den alligevel? Fuck it. Jeg skal ikke klare os vejen begge to, hvordan? Gå væk! Fuck it, jeg løber. Gå væk! Jeg er fucking ramt. Jeg skal have noget health, men jeg har ingenting. Shit. Shit. What the ever loving shit. Åh, jeg er lige sygt, den made it. Yep. Nej. Lige bagved dig, bagved dig, bagved dig, bagved dig. Okay, fuck, det er et dårligt tidspunkt, min controller, den er ikke fucking sinker på. Ja, fed, så fucking han sådan varm lige. Ja, han får lige på par klammer, ja. Han hygger sig selv. Fuck, han er klam. Okay, han mistede ikke noget HP det der. Nej, han han har været langt spillet ham der. Det er en high level. Åh, oh, lol. Det er en rigtig high level. Fuck, hvor nederen. Yep. Og lige pludselig hen til den der fucking krabbe der, det er 100. Drop hold. Yes! Man. Yes, man! Fucking 5. invader, bro. Du står lige en high level igen. Woo! Fucking yes. Gid, jeg havde den succes i virkeligheden. Slå high levels ihjel, eller hvad? Hvad? Man kan aldrig vide, du ved. Åh. Det er 5. invader, hvad sker der med? Arr! Jeg kan bedre, end jeg venter. Ja, det, jeg synes også, du fik ham rigtig hurtigt ned. Om rappen her. Ja. Der er en NPC, der invader, men det er bare en NPC. Okay. Hvor, men han bruger magi, så pas på med at... Altså, ja. Du skal ikke stå på afstand for. Ah, nej, okay. Ja. Ja. Yikes. Åh, oh, nice. Nice, men der kommer den krabbe, kommer den. Ja, ja, der er 3 i vejen. Ja, ja, men altså, det er bare lige, hvis du ikke havde opdaget den. Shit. Altså. Au! Wow, wow! Fuck, den skader meget, den her på den krabber der. Ja, åbenbart. Jeg tror, det er fordi, hvis du rammer sådan nogenlunde under dem, så... Nej, det tror jeg ikke noget. Fordi de har sådan... Men ja, det er lige ellers, de har sådan noget æg med. Men det er nok noget med type weapon damage. At de er resistant over for slash og... Ja, fordi jeg gav ikke meget skade der. Nej, lige pludselig med svær. Jeg har altid fået svær, så det er klart, hvis jeg ikke kan sætte noget skade til. Men øksen her, den... Der er dybt der, man laver sushi ud af dem. Åbenbart, du masher dem, men da... Der ligger et skjold her. Ja. Som du okay, ikke ser nu, men der ligger et skjold her. Ja, altså, der det er mange, kommer tilbage til min. Der er mange, der mener, at det er det bedste skjold i spillet. Okay. Fordi det skjold, det har en special property, at når du den på, så reader den den der stamina på dig. Åh, oh, nice. Åh, endelig. Så?
Fik noget gur. Ja, okay, det kan jeg selvfølgelig ikke. Kan du ikke bruge noget? Jo, men jeg har ikke vitality til det. Nå, okay. Jeg er oppe på 80% Trails. Så er det bare at blive sådan. Op på 85%. Mig? Nej, mig. Er du på 85%? Ja, i weight ratio. Fucked up. Hvad hvis vi fjerner skjoldet? Så er det på 75. Det er heller ikke nok. Nå, ja. Så nu er det langsomt nu. Prøv at se, når jeg roller. The weight is forcing me down. Vi er bare tynget af din vægt. Er det sådan, jeg ruller rundt på ryggen, men jeg kommer ikke op på igen. Det. der kommer to special mobs nu her. Okay. Den ham deroppe, eller hvad? Han er en af dem, ja. Okay. Kan ikke bare få ham hernede? Jo, jeg har lige kastet en... Nice. ...ting efter ham. Au! Godt, han ramte. Oh, han var gæld. Ej, du slår hårdt, mand. Det er åndssvagt. Åh, du kan da ikke sammenligne det, altså min verden meget med dig. Nå nej, det er rigtigt. Det havde jeg ikke glemt. Samme, du slår meget hårdt. Ja. Kan jeg bruge den? Den kan jeg faktisk bruge. Skal ikke bruge det? Just for the fun of it. Club. Batter, swing! Swing, batter. Ah! Get the fuck away, man. Nej. Tak for det. Jeg kunne godt bruge det. Hva? Din heal? Jeg chuggede mana potion. Det var ikke det, jeg ville. Jeg ville heal. Nå. Der er lige life med her, bare for... Bare for shits and giggles. Der er sådan set ikke mere nu. Du skal også have ham. Ja. Så bare tilbage til... Ja. Ja, det er den der sjove ting. Den her... Separation. Hvad der? Jeg tror ikke, den tænder på, men... Det er fandme... Hans... Streamer du ikke? Og så kommer han lige på to skrot, så smutter han ind. Jo, det er bare sådan, at han kan høre, at han kan gå ind og tjekke på YouTube eller bagefter, om du aftaler ham. Ja, jeg bestiller jo ikke andet igennem mine streams. Jeg er så dejligt, skal jeg putte... Jeg skrev til Morten, at... bare rolig, din, den må da snart op på Facebook med 9 år. Og så skriver han op, ja, det må den da snart, nok snart løbe næste par dage. Det er weird, jeg kan ikke holde mig til lige nu. Det er underligt, synes jeg. Vi skal ikke snakke sammen til lang tid. Jeg ved ikke så længere, hvad jeg skal snakke med ham om, hvis han... Det er da... 5 år eller sådan noget? Det er længere tid, tror jeg. Ah, det tror jeg ikke. Eller hvad? Nej, det kan ikke passe. Det tror jeg, du har det. Jeg tror, du har det i det 5 år. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige til, hvis jeg mødte ham, for eksempel. Jeg siger, han er 9 år ude på... Ja, så er det 3 år. Det var da vi startede. Så 3 år frem, i hvert fald. Ja. Og så lidt kortere tid for mig. Hva? Lidt kortere tid for mig. Kortere tid for dig? Ja, jeg kom først ind senere. Jeg kom ind næsten i slutningen af... Jo, men vi snakker jo om min 9 år. Det er stadigvæk det... Nå, ja, okay. Ja, det er rigtigt. Og så snakker vi med et år efter det, cirka. Ja. Passer det ikke meget, sådan cirka? Jo. Jo. Cirka et år efter det, så mister vi kontakt. Jo, det passer meget fint. Så det er 5 år, more or less. Ja. Det var lang tid, mand. Det er det. Jeg har som sagt med jorden. Ja, den skal bare lige dukke op først. Hvad betyder den der flamme, der kommer op i hjørnet? Er det autosave, eller hvad? Eller er det load? Ja, findes ikke noget havle. Hvad? Jeg ved ikke, hvad det er. Der kommer sådan en lille flamme op i hjørnet, op i højre hjørne, indimellem. Ja, eller synk, eller et eller andet. Ja, det må det være, fordi den... Jeg tror med det... Den har lige gjort det igen nu, så det er ikke autosave i hvert fald, og det er heller ikke noget af. Og jeg er blevet invaded nu. Det kan være derfor, du bare... Den kom. Skynd dig, fordi min er samme døgn. Jeg har altså... Den er lige kommet op. Ja, den kan jeg se. Så skal jeg nok, ja. Så for satan. Kom med køl. Det er fedt, du har. Hvad fanden var det dig? Det kan ikke være, det er dig.
Åh, ja, jeg kommer nu. Nej, du er kommet der. Det var fordi, jeg dukkede lige noget andet op. Sådan en phantom der. Det var det, det var sådan en stor, underlig ting. Jeg ved, om mit, Warcry, okay. Hvor længe holder det der en ny ting der på den her? Ja, det er ikke. Bare hvis han dukkede op nu her, så ville det være fedt nok, at han er buffet sit weapon lidt. Der er ingen grund til at buffe sig, før du ser ham. Nå, nej. Det har jeg så gjort, han laver lige meget indenfor. Jeg ved ikke. Bruger det jo næsten ikke alligevel. Jeg ved ikke, hvad det er, 20 sekunder eller sådan noget, eller hvad nu? Jeg ved faktisk heller ikke, hvor længe det holder. Jeg lægger slet ikke mærke til. Lad være med. Okay, han var død. Nej, der kommer dyven der. Fuck you! Wait a minute. Bare på den her skræk lige. Jeg leger med ham. Men han havde bare lige opdaget mig. Yes. Shit, invader mig. Jeg har det her lort. Det skjold der, det ligger lige hernede. Med den krabbe. Lige præcis, hvor den krabbe går hen, faktisk. Men det er ikke et skjold, du kommer til at bruge, men... Men han havde det lige. Ja, det er. Nå, skal vi lave krabbe shishukba? Ja. Så der fandme op. Wow, jeg er død. Fuck. Det er krabben. Jeg tog den der. Ej, det krabben har set mig. Der er fucking også fucking yellowfinger eller whatever det hedder. Yep. Shit. Okay, okay. Fuck me, man. Det... Ej, jeg nåede lige på sig ind. Høj, hvor vildt, mand. Jeg synes bare, der skete rigtig meget action lige der. Det tror jeg gør i dag, bro. Jeg tror, jeg holder en online i dag. Altså ikke gaming, men jeg holder en online bare fordi... Ja. Jeg holder sgu ikke en online med dig, så. Nej. Men det er fordi... jeg kan ikke... ellers kan jeg sgu ikke komme op på manden. Altså... Jeg skulle tidligt i seng, og det kender jeg for godt til, at det kan du ikke finde ud af, så det er nok en god idé. Det der med, jeg kan ikke gå tidligt i seng, hvis jeg kan trætte det. Du kan godt, du gør det ikke. Nej. Men det var sådan, jeg kom over det sidste, da jeg fucking min døgn ud. Det var... Ja, det er samme måde som, altså, du lød Jonas, hvis du snakker med. Han gør det altså, han gør det tit, hedder det. Ja. Jeg tror også, det var fordi, jeg kan træne det nu her, så jeg var egentlig i en rigtig god rytme, men jeg kom tidligt op om morgenen, og så... ind og træne og sådan noget, og så var jeg pisse træt om aftenen. For at få ham gå ned og track dem, så hopper jeg ned med kæmpe hammer her i hovedet på. Okay, jeg topper lige... Det burde tage en del HP. Skal jeg hoppe herned? Ja, der går udenom. Så bare løb forbi ham. Okay, jeg løber lige udenom. Hvad du har lyst til? Yes. Men bare lige lok ham ned til dig der. Jeg er bare et sted, så... Death from above. Oh!
Oh, nice. Fuck, man. To slag, så var han nede. Nice. Ja, to. Lad os sige det sådan. Ja, du kunne faktisk bare gjort det med din vægt. Nu. Timber! Puff! Jeg fik da lige nogle items her, det skal jeg tjekke op ved bonfire, når vi er færdige med det område her. Jeg fik det der shield der også, det vil jeg godt lige se, hvad det er for nu. Jeg har... Og jeg har allerede 57.000 souls. Ja. Er der sådan en dyr herinde? Og et item? Ja, det er der. Kan vi nok den? Jamen det gør du bare for. Jeg ved ikke, hvordan du kan gå igennem væggen, men... Nå, det var jeg troede, det var... Den spil har jeg i hvert fald ikke endnu. Okay, jeg troede, det var bare en port, man skulle åbne. Ja da. Men den er låst, eller hvad? Yep. Okay. Så giver det meget mening. Ja, kun åbne, hvis man har tid, ja. Det er fucking Terminator Walk, det her. Prøv bare at stille det. Jeg kan få noget åbne. Ja, hvis du ikke holder stik ind, så... Ja, det kan går han stille og roligt. Oh. Han så mig lige om det. Ja. Der kommer ham den anden også nu, fuck. Det er ikke godt. Nej. Åh, du blev invaded, kan jeg godt. Ja, det var da bare ham der dybende, der sagde noget, var det ikke det? Nej. Han er lige der, kan jeg se. Hvad ved du? Og han løber som en lille kælling, men han løber også for mig. Ah, han løber også for mig nu. Nej! Fuck off! Jo, du gjorde. Nice. Fed, bro. Han stod og blokkede. Shit, en vinder. Ja. Jeg slog hårdere, end hans blok kunne klare. Så blev han sådan... Dazed. Bagover, så. Nej, han blev sådan dazed, og det er ligesom backstab. Så går op og slår på dem. Det virker akkurat ligesom backstab. Nice. Så... han døde. Fucking awesome. Det er, hvad er det? Det er shit, en vinder, du, bro. Det er første gang, jeg nu sådan prøver at strength build. Så... Ja, sådan rigtigt. Nice. Jeg har aldrig prøvet strength builds før, faktisk. Det interesserer mig normalt, du ved, stor bump, det interesserer mig ikke normalt. Ja. Men det er effektivt, og alle går det, så derfor tænkte jeg, så gider jeg ikke. Men, ja. Nej, men det virker. Så tænkte jeg, nu laver jeg den dig, så der er jo sådan en hybrid strength fail. Ja, det er fint. Hvad fanden kan jeg komme her nu? Ja, fuck, det er nice, du tror ham, mand. Det er fedt. Jeg havde problemer nok med ham, der den anden. Fuck, det tager lang tid for ham at komme ned af den her deep. Så løb. Hold løb ind. Nå, så dropper han noget. Ja, okay. Wait. Kan du ikke... har du brug for rest? Nej, jeg har en flask, så fuld liv. Det eneste, jeg ikke har, det er mana. Men whatever. Kan du huske, jeg sagde, der var sådan en zone? Ja. Værsgo at kigge. Ja, tak. Jeg tjekker altså lige de ting, jeg ved. Nu når vi er ved bonfire, anyway. Jeg kan også bruge den der large club. Der er ikke noget, du kan bruge den på. Det kan jeg allerede sige til dig. Jeg kan ikke bruge den der large club, så kommer jeg over for at wait. Åh, du... Nej, fandt du fallen armesættet? Det tror jeg nok, jeg gør. Det så da sådan ud. Kigger lige. Det er armesættet, jeg har på nu. Ja, det ser da ikke sådan ud. Jeg fandt den. Den lagde bare ud med det hele. Nå? Jeg synes, at jeg tog noget op, men jeg tror, det er Sandtooth Crown, eller hvad fanden. Og det var, det fik du altså ramme med en meter, en PC en meter mere. Nå. Men det ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke har den så. Jeg synes, at jeg samlede den op. Altså, det siger mig noget. Men nå, fuck it. Det går nok altså. Ja, men det er rimelig godt set. Ja, okay, skal vi gå tilbage og hente det så? Ja, jeg synes, at du skulle have det. Okay, kom. Skal vi. Okay, han kan også løbe hurtigt op ad stierne. Ja, ja. Hvad, skal du med? Ja, ja. Du står bare stille. Ja, ja. Okay.
Jeg er lige ved at sørge for, at jeg kommer under 70%. Nå, okay. Det er også en god idé. Er der enemies lige oppe på trappen, det kan jeg ikke huske. Hva? Der er ikke nogen enemies nogen steder, fordi jeg har slået ihjel. Ja, jeg restede jo ikke. Jeg er lidt bare bonfire. Jeg har stadig ikke. Ja, det er rigtigt. Der er i hvert fald noget her. Ja, bare rundt og samle op. Der er ikke noget farligt, du ved. Bare rundt og samle op. Okay. Der er små krabber. Hvis du er altså en lille krab, så... Jeg har lige fået den, det der forholden er. Ja. Det kan lige her. Cool. Hvis der er altså en item her. Hvis du er altså en lille krab, Paul, så er der ikke noget at gøre. Ja, efter 6 invaders, så... Hvordan kommer han der? Run and jump. Her kommer der ikke op. Så skal du helt øjne udenom. Og jeg har heller ikke taget dem, og jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er i hvert fald Ja, tag det senere, hvis det er. Nå ja, det er bare fordi, det må være et vildt item, siden der hvad hedder det, så meget stor ring rundt om. Nej, det er vildt items. Eller et vildt item, det er et vigtigt item eller andet, whatever. Det kunne godt være, jeg ved det. Har du min stream åben også? Nej. Jamen, så er der en ekstra mand på udover mig selv. Fordi jeg køber live stream, jeg kan ikke, man kan ikke køre det hele. Nej. Ja, altså sådan som det ser ud for mig, i forhold til hvad du skal upgrade, Glenn, så får du nok mere ud af at bare upgrade din processor. Hvad mener du selvfølgelig gerne vil skifte platform, det er også. Du mener... Hvad så? Ja. Jamen, jeg ved ikke, jeg venter stadigvæk, det er... Ja, det kan du også sagtens gøre. Tag ikke stillen til det nu. Nej. Men ja, i hvert fald lige nu ser det ud til, at det... Ja, det er det. Jeg er stadig håbefuld for Ryzen. Det er en meget, meget positiv ting ved Ryzen, det er, at der ser ud til at være en scheduler bug, som gør, at den mister performance. Skal vi ikke lige tage det på min verden? Jo, lad os bare så putte det, så du kan se det fra min verden af. Ja, præcis. Så tager jeg det bag, så hvor jeg er mere... Ja. No. Det skal du godt. Så jeg rester jeg bare, ikke? Det kan du ikke. Nej, det er rigtigt. Hvad hedder det? I'm leaving you. Ja, men nej, det er positivt lige nu ved Ryzen, af hvad jeg kan se, i hvert fald i forhold til gaming. Det er, at du har mere consistent frame rates. Ja, det er det, snakker om. Frem for at du har, måske, lad os sige, du har fået 200 fps i game, med en Intel i7 eller andet, whatever. Jamen, jeg stoler ikke på nogen af de, Jamen indtil videre, der kan du heller ikke rigtig stå på, men det er ny platform, ny teknologi, helt nyt fra bunden, så der er ikke nogen, der har prøvet at gøre det på samme måde før, så der skal først en del optimizations til. Der skal optimizations til på Windows-side, på gaming-side og på BIOS. Ja. Tidsomsign. Det er rigtig mig, der skal. Ja, jeg tænkte nok, så jeg er nødt til lige at afbryde det, fordi jeg så... Nej, det gør jeg ikke. Ja, det er rigtigt. Nej, jeg har gjort noget. Men, hvad hedder det? Der skal i hvert fald nogle optimizations til. Indtil videre. Ja, det er også så. Jeg venter med tålmodighed. Jeg er stadig åbent. Ja, det kan du også sagtens være. Det, i hvert fald for mig at se, det er det positive ved det, der er consistent frame rates. At du har minimum frame rates, der er langt højere. Så du får en meget mere smooth gaming oplevelse, frem for FPS dips og sådan noget. Og det er meget nice. For eksempel sådan som det her, der er det meget nice. Jeg ved godt, at den er capped ved 60 FPS. Men du kan jo stadigvæk opleve dips i det her. Det kan man i alle. Ja, lige præcis. Overwatch for eksempel, der har den ikke nær så høje FPS som i7-7700K, men den har til gengæld højere minimum FPS, og det er meget godt i forhold til smoothness and shit. Sorry. Hvad fanden laver du? Kom med en kosmål. Dank whore. Den tager fandme på. Men vi dør da, det sludge der. Det gør vi. Eller i hvert fald bliver poisoned der. Og se min nyhjelm. Oh, wow. Den beskytter dig rigtig meget. Den er fed, og den beskytter dig bare... Den beskytter hovedet. Og jeg vil egentlig godt have tjekket det der Fallen Armor, hvis det var godt. Så kan bare tage på. Ej, jeg venter lige til vi ikke står lige midt i combat. Vi står ikke midt i combat. Okay, så kan jeg tegne på nu. Jeg står altid midt i combat, men det står ikke igen. Where is you? Fallen Night Hell. Ej, den er bedre, i hvert fald bedre i forhold til de der ting, der... Nej, bedre. Hold op med det der. Bedre. Physical og sådan noget sted, eller... Det er anderledes. Det er ikke bedre. Det er ikke...
Og det er versus, ja, okay. Jeg prøver lige at rende rundt i hele sættet her, så se. Det er et af mit favoritsæt, sættet spil. Ja. Det er top 3 for mig. Ja. Jeg kan rigtig godt lide det. Jeg synes også, det er fedt. Derfor du får lov til at bruge det. Wow! Men så render jeg rundt i et eller andet, hvad hedder han? Random. Nej, han hedder en Nightwatch, Ja, jeg skulle lige sige, det ligner sgu da, det er fucking you know nothing, man. You know nothing, Jon Snow. Jon Snow. Men til gengæld fik du lov til at være sammen i en byt, det var ret pænt. Hvad mener du ikke set hos Game of Souls? Eller Game of Souls? Game of Thrones. Fuck, den sidder jeg ikke også i. Ja, for satan, du har på. Lykke på det her. Har jeg en... Hvad fanden var det, jeg lige var? Det siger han også. Subtraction, han siger, hey, du nåede til The Fallen Knight Armor. Nice. Eller nice, ikke? Jo, det er ret nice. Det siger han også, at det er en af alles favorit armor. Det var fedt. Ja, den er ret cool. Lige nu kan jeg kun se den i golden skær. Men, Kun? Det er meget fucking golden skær, det er epic. Meget fuck. Jeg træder ved at poison. Der er i hvert fald min processor, den bliver i hvert fald varm, fordi blæserne i bunden lige er i hvert fald gået i gang på temmelig høj hastighed. Vi er også for hvis ikke bliver varm, hvis du sidder og gamer og streamer. Nej, det er ikke. Nu kan jeg ikke lige se, hvor meget der bliver brugt, fordi det er på primærskærmen, der sidder det på, så hvis jeg havde flyttet over på den anden, så kunne jeg godt se, hvor meget jeg bruger. Det kan jeg ikke, det er ordentligt meget. Det sidder ikke så meget. Du får selv lov til at navigere igennem det område her, hvor du står. Jamen, jeg har altså nogenlunde styr på den. Når jeg journeyer din verden, så er det dig, der fører anden. Yay. Looking forward. What the fuck? Nå, ja, godt sige. Jeg skipper bare, så du får lov til at se mig. Ja, okay. Du har jo også set den før. Jamen, du kan se den på din playthrough. Ja, det er også det, jeg mener. Du har jo også set den før. Jeg må huske, at jeg har set den før live. Det er også okay. Rundt til CV2 gange. Det er der vel ikke. Det er streg i hvert fald. Ja, vent. Wow. Hvor fanden er poison af? Han siger, at næste boss, så skal jeg lige vise ham mine key items, mere præcist de Dark Sigils, eller hvad det var. Men er det ikke det er noget, vi ikke skulle gøre endnu, det der? De Dark Sigils, var det ikke der? Jo, det er hardt sted, han kommer til, som vil lige, du lige begår selvmord han en 10 gange eller noget. Okay, det er fint. Kom til. Oj, du, oj, jeg har ikke lige lagt mærke til, at du spænede. Lige pludselig var du langt foran. Spænede altid foran. Hey, yeah, nobody got time to walk. Nobody got time for that. Fuck, jeg gad ikke også slå den hurtigt. Hey, der ligger en opdaget boom shot. Ja. Yes. My important rainbow, remember? Jeg... Yeah. Fuck, jeg er sort. Du er helt normal ved mig. Er det? Ja. Jeg er helt sort i hovedet ved mig, ved at gå igennem det mudder derude. Nå, det kan være, den ikke har loadet det ved mig. Det kan være, den ikke gør det på... Ja, det kan bare spare resources. Ja, det kunne sagtens være. Jeg kan ikke huske for alle tingene herinde. Fuck it. Gotta wing it. Ja, man kan rende i det. Ja, bare boys. Fuck me. Yay. Ikke mere.
fuck? Jeg ville ønske, at man kunne gå lidt hurtigere hernede i. Sådan at han kunne trampe. Så har jeg en dagger. Hvad er det her? Det her træ, der er helt vildt ved mig. Har du en lille dagger? Nej, tror jeg ikke. Jeg kan lige kigge. Jeg tror ikke, jeg har. Jeg mindst ikke, jeg har samlet en dagger. Har du to, hedder det, som du kan droppe en af dem? Nej, broken straight sword. Breaking twin daggers. Breaking twin hvad? Jo, twin daggers har jeg, men Nej, det er lige meget, det var bare... Twin blades. Det var da underligt, jeg har slet ikke nogen daggers. Plejer man ellers at... Godt at kunne samle en del op af. Kan man holde så? Kan man bare holde uendelige ting? Ja. Fed nok. Du kan hårdere alt, du har lyst til. Ja, jeg tror, han siger, at man får min draw out two strings. Det vil dø, efter du har klaret den næste boss, eller når du er kommet til 5 singles. Det er singles, sigils, eller hvad det hedder. Men ja, Glenn han har temmelig meget styr på, hvordan jeg skal gøre det. Så det går nok, tror jeg. Ellers tak. Jamen, så er det nogle gode tip, du kommer med egentlig. Og stakkels zombie mænd. Ja. Jeg kan ikke... Jeg mener, de var i tidligere spil. Jeg kan ikke huske det. Nogle svampe dudes. Ja, ja. Det er nu det ud. Jeg skal ikke huske det. Jeg hedder det bare. Ah, de der træer der. Ja, træer. Ja. Der hænger også nogle ting der. Der. Får man alle tre ihjel, så... Får man det. Wow, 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 what the fuck var det? Oh shit, jeg sprang i luften igen. Jesus Christ, nej jeg døde. Det havde jeg sgu ikke regnet. Det var kommet helt bag på mig, jeg lød der. Jeg havde ikke set, at han tog så meget af mit health. Det lød heller ikke, som om det kom bag på mig. Hvad er det? Jeg har købt en Sprite. En stor flaske Sprite for første gang i... Meget lang tid. Jeg elsker Sprite. Det er meget små mængder. Ja, præcis. Det er derfor, jeg kun har købt én. Men det er længe siden, jeg har fået sukkershot. Så det bliver da en sjov oplevelse. Så sukkershot. Ja, det var bare... Ej. Uhuh. Nå ja, jeg skulle lige sætte... Eller er det lige meget? Hvad? Ah. Mener du gerne vil tilbage, så kommer jeg. Ja, jeg skal komme. Jeg slår sig stadig med de tre her. Ja. Jamen, jeg smider bare sammen. Så... Det er meningen, jeg skal gøre det, ja. Yeah. Jeg har smidt det i hvert fald. Jeg tror, jeg fik det med. Det går. Der er tid nok. Det virker som om delay på min stream er rimelig langt, eller også er det bare fordi den er rimelig underlig, hvad hedder det, fordi den lagger sådan ved siden af på min anden skærm, fordi det er jo ikke rigtig tid på at vise mig det. Ej, selvfølgelig er det en lang delay, men sådan er det jo. Ja, det virker bare som om det er mere end 20 sekunder. Det tror jeg ikke, det er. Ja, 20 sekunder er så også lang tid. Ja, det ved jeg godt, men det virker bare sådan, det er nok fint. På hvad jeg kan se på browseren, der ligner det bare, at den... Der er jeg først inde og tjekke items lige nu. Først skiftet til det center, ser det ud til.
Max er det bare playful fra i går, så lige nu. det der. Jeg var fandme snart ondt i knæene her, men han har siddet og bedt i lang tid. Jeg kan ikke sidde så længe på knæene, for det er jeg kan sidde. Punkt. Jeg kan ikke sidde. Punkt. Du skal stå på den måde, hvor gamer lige nu. Jamen altså, på den måde der. Ej for fanden, nej. Jamen jeg kan da se, han er der. Jeg har jo ikke set hans i lang tid. Hvad hedder det, Morten der? Jeg vidste ikke, at han havde taget hendes efternavn. Det er vist langt. Det er AMD, det er AMD. Oh, det er meget normalt. Det er meget normalt, at kvinden tager mand til. Jamen omvendt. Det hedder Brun Rørhold. Ja, hvad? Get it? Rørhold. Ja. Haha. I got it. Oh well. It's good enough. Yeah. Jeg sidder bare lige og tjekker de der forskellige notifikationer jeg på min telefon. Bare lige indtil du sommer den mig, det er fint. Jeg er sådan nu. Hvor er han klar på? Sorry. Hold op. Kan så klar, man er. Ind imellem se, hvordan han er fucking klar ind imellem. Han snaps game lige pt. Det er on point, man. Han laver noget vild nu. Ligesom jeg har en kammerat, der hedder Morten, eller ikke Morten, Martin, altså, fuck. Han er det vildeste meme-face, han er. Det er så sjovt, han snapser sådan, og det er bare virkelig, altså, det passer bare til. Hans humor, hans snapser sådan, og det passer bare til Snapchat og sådan noget, og Vine og sådan noget lort. Det er helt vildt, helt vildt. Jeg griner altid, når han sender en. Det er fucking vildt. Lol, der er vejen på dig. Har du skiftet armer igen nu? Jeg skifter hele tiden. Skifter hele tiden? Ja, altså, jeg er for tung. Too heavy. Hvad var det? Jeg tror, det var Martin, der snakkede om, at han har en kammerat, der spiller i et band, der hedder Hatesphere, du ved. Og de var på et tidspunkt alle sammen overvægtige i bandet, og så kaldte da de var stadigvæk bare nye, du ved. Og så kaldte de sig for Danmarks tungeste boyband. Det fortalte han mig sidst. Da vi var i København, der fortalte han det mig. Og så fucking griner, man. Men jeg kan bare ikke huske, om det var dem, han mente, eller nogen andre nogen. Jeg tror, det var dem, han mente. Jo, det var dem, han mente, fordi de alle sammen tabte sig nu, og de er varmet op for Metallica, nemlig. Ja, cool. Det er fucking sygt, de er varmet op for Metallica i den nye arena, der. Lad os se, man. Jeg tænker, at kunne sige det. Og de var sådan helt, altså, de var totalt starstruck, jo. Fordi de var jo... Altså, de var... Altså, han havde også bare totalt nærmere på ham, ja. Så snakket om. Fordi, underligt nok, så Ane, hun kender en af fra bandets tætteste kammerater, eller hvad. Hun går i klasse med ham, bare. Eller også var der en fra bandet, hun går i klasse med, eller noget. Det kan jeg ikke huske hele historien, hvordan han fortalte mig. Men i hvert fald, sagt, at han bare totalt nærmere på. Alt det skulle ikke så underligt, mand. Alt andet vildt. Fordi, altså også det der med, at ikke bare fordi det er Metallica, det største band i verden, men også fordi stort set alle bands i verden drager inspiration fra Metallica. Altså, det er i hvert fald sådan nogle mindre bands og sådan noget. De drager altså, de har jo hørt Metallica på et eller andet tidspunkt. Og været fan af dem, i hvert fald. Altså, selv når det er så gammelt, så er det bevidst. Så store er de. Ja, lige præcis. Det
det må have været sindssygt, man har været backstage og rigtig diskutere musik og måde at spille på og sådan nogle ting. Altså, det må da have været fedt. Det var fucking awesome. Jeg er så ivrig hver gang. Jeg kommer til at trykke for mange gange på den knap. Så når de er døde, så svinger jeg bare videre. Fuck it. Dø, man. More death. Hvor fanden kommer den fra? Der er sidst en gode question. Jeg skal ligesom ikke vende med solsen og sådan noget. Men nu har du leget lidt mere med din hvad hedder det, stream-opsætning og sådan noget, jo. Så hvis det er jo, så skal du jo, altså, så kan man jo også tænke lidt på det, hvis den er der, så du skal upgrade. Hvis du beslutter dig for upgrade. What the fuck, han står og hopper på dig. Jamen, det betyder noget for mig. Okay. Fordi, så, altså, så Ryzen er jo lige PC, PT altså, det bedste til streaming. Hvis det ikke betyder noget for mig, bliver jeg overhovedet ikke interesseret i Ryzen. Nej, vel, nej. Men lige PT, der er Ryzen 1800X den bedste til sådan noget som streams og bedste, 100% bedste price performance. Til alt hvad der hedder content creation og editing og alt det der. Jamen, det var derfor jeg siger, at jeg har ikke givet op på HB nu der. Nej, og altså, den er stadigvæk bedre til gaming end din processor er lige nu. Okay. Der kommer en hund her efter mig nu. Han er hoppet ned igen. Men hvad hedder det, ja, altså den er 100% bedre end din, den du har nu. Den er 100% bedre. Til alt, ja. Så er den dobbelt så god. Altså den er ikke dobbelt så god, men altså den er, de kalder det lidt en hvad de kalder det, en i7-6900K. Ej, ho. Nej, shit. Nej, fuck. No. No, jeg kan komme ud herfra. Kom, du står med den, jeg har den. Har du ikke den? Jo, men det er fordi, jeg har ikke sat den op igen. Jeg har stadigvæk den der fucking soapstone på mig. Jeg har en lille smule health, men ikke meget. Okay, jeg kan ikke helt lave den. Nej, det er... Hva? Nå, okay, jeg tog det, så du ikke kunne. Kan jeg komme med dig? Ja, jeg leder lige efter... Jeg leder bare til souls. Det ligger altså muligt 50.000 souls eller et sted her. Nå, okay. Den vil jeg gerne kan have. Kan jeg godt se den? Nej. Det kunne være fint, hvis jeg kunne hjælpe dig med at finde den. Jamen, de er... Altså... Er vi i nærheden, så kan jeg også se dem. Ja, okay. De er der. Ja, altså de kalder det 6900K. Det vil sige den der 9000 kroner processor der. Fra Intel. Det kalder de i content creation. Og den er on par eller bedre. I mange scenarier. Hvor der kun få, en eller to scenarier er set, hvor den, hvor Intels tilsvarende den beater den. Og det er ikke bare ret meget. Og så ellers så kalder de det en i5 i gaming. Men den er slightly bedre end en i5 i gaming. Så... Ja. Yeah. Og når de så får fikset noget... Alle de der optimizations ting for eksempel, så skulle der også gerne være noget bedre overclocking headroom. Håber jeg i hvert fald lidt. Ja, så uanset hvad... hvis du vælger Ryzen i hvert fald, så... What the fuck er det der på mig? Nå, det er de der ting. What the fuck? I'm almost... Fucking dead igen. Hvad er det for? Og så ser vi den der cutscene. Nej, det gør vi ikke. Det er jo ikke mit playthrough. Nej, men så jeg synes i hvert fald, at hvis du ender med, at du skifter til Ryzen der, så synes jeg i hvert fald, at du skal have dig et Asrock på. Ja. Men det er mest for personlig erfaring. AVR har prøvet at bundkort, der er Asrock aldrig fejlet mig, sådan set. I hvert fald ikke med hensyn til overclocking og sådan noget. Det er fucking nemt. Lige nu, der, jeg gider ikke rigtig sådan gå i dybden med det, mit overclock. Lige nu, der sidder min bare på et auto-OC på et 4,2 GHz. Det passer mig fint. Ja, jeg har altså haft det over til. Hvis det ikke er nødvendigt, så kan jeg gøre det. Jamen, det er også rigtigt. Jeg kan bare godt lide at squeeze lidt mere performance ud af mit. Ja, men godt svar lige ud til lidt. Ej, det er meget. Ja, det er meget lidt performance, som du mærker. Det er du ikke har brug for det. Jamen, det er ikke helt rigtigt, faktisk, i forhold til visse scenarier. No. For eksempel... What? What the fuck happened? Hvad skete der?
Slog jeg på et eller andet, jeg ikke skulle slå på? Ah, nej. Jeg bare se. Jeg tænkte jo bare enemies, jeg slog på. Sorry. Men i hvert fald, så er det som min processor for eksempel. Den gavner. Den gavner overclocking, fordi den, hvad hedder det... I hvert fald sådan noget som streaming og sådan noget, det gør den. Men der er ikke... I princippet nej, så er der sgu ikke grund til at overclocke, altså det er der ikke. Men det er også sige, at hvis du overclocker uden altså grund til det, altså... Hvis du bare får sidde og spille, og du sidder på 140 fps, hvorfor... ja, det... Ja. Men altså, hvad hedder det... Med hensyn til levetiden og sådan noget, så er det jo heldigvis de der states, som processoren har, sådan så den går op og ned i alt efter, hvad du... Altså... Paul, jeg kan på lykkes mit sommersøgn. Jo, det har jeg da smidt. Okay. Det har jeg da smidt. Hvad hedder det? Nej, altså den har jo heldigvis sådan, at den skifter mellem hastighed. For eksempel, når jeg ikke laver noget, så kører min processor, den kører på 1 GHz, når jeg ikke laver noget. Og så har den tilsvarende 0,1 eller andet volt på. Det er jo ingenting. Men så når den skruer op for op til 4,2 GHz, så skruer den op på 1,27 eller 3 eller andet volt eller sådan noget. Jeg kan ikke huske. Så altså, den har heldigvis de der stadier der. Men hvis du er sådan en type, der er bare full on speed på konstant, så for mennesker, der skulle leve til det. Plus at du har risiko for, at du ikke har det kølet ordentligt, at det så brænder af. Det har nogle grafikkort faktisk, hvis de bliver for varme. Så har de en tendens til... de der silikone... bolde, det er sat... eller solder bolde, det er sat sammen med. Så små bolde. De separater. Så du skal... Hvad hedder det? Så er det sådan noget som baking og sådan noget, der virker. Det er mærkeligt. Hvor fanden er du her? Jeg er blevet summoned, men du er... Hvor fanden er du? Souls. Okay. Jeg behøver vel ikke umiddelbart at tage med, så... Okay. Det ved jeg ikke, jeg kender dig med. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Prøv i hvert fald, du går den her vej. Jeg går ikke til mig død. Var vi død? Ja, jeg kan ikke huske, hvordan det er henne. Jeg kan i hvert fald høre, at jeg får nogle souls. Nu må være, du er i nærheden, der slår nogle elio. Det behøver jeg ikke være nærheden på. Okay. Nice. Jeg skal i hvert fald tilbage, lige om ikke så længe da. Når vi skal til min playthrough igen, altså, så går vi, så tager jeg altid tilbage igen. Jeg har over 76.000 souls, det vil jeg godt lige have brugt. Jeg skal ikke risikere noget, når vi starter på min. Ikke herinde i hvert fald. Nå, no, I'm poisoned. Ej, jeg blev lidt jeg blev lidt overrasket, hvis du kommer igennem det her uden dø eneste gang. Ja. Det vil sige, det går klart så. Hvor fuck er du henne, mand? Er du henne ved de der store træer, der er du vel ikke? Jeg ved ikke, hvor man klarer træer overalt. Nå, okay, men de der bevæger sig. Ja... Dem der er levende i hvert fald. Dem der har de der stave der, der skyder lille shit af. Big shit af. Jeg kan se dig. Der var du. Okay, sådan der. Skal jeg komme ind til dig, eller skal jeg bare lade være? Okay, kom. Jeg prøver lidt at komme udenom de der træer. Jeg vil også... okay, der var en hund der. Åh jo, jeg kom uden træet. Ah, Glenn, jeg har hunden efter mig. De er ikke så venlige. Slå dem op. Okay, jeg skadede alligevel så meget. Hvad er problemet? Jeg ved ikke. Jeg troede, jeg skadede dem helt vildt lidt. Det er derfor. Fordi jeg er herinde. Det du har savnet mig, så tænker jeg, fuck, det kan jeg sgu da klare selv. Han siger kun casuals dør i Dark Souls. So true, so true. Fucking true, man. Fucking casual. Filthy casual. Så det her, vi lige skal have dig op også. Ja. Men sådan,
gangen Ryzen der, så en GTX 1070, for det skulle ikke være dårligt. Har du set den, jeg sendte dig et link til den? Ja. Den er flot, ikke? Jo. Sådan en sølv og sort, der er mega nice. Og bedre end den der fine, ikke snart. Ja, jeg tænkte bare, fordi du havde noget rød i din PC, så tænkte jeg, det kunne være bedre at være sådan en. Ja, sådan det er enig. Ja, det guld er det, det guld er det, throw a little off. Ja, det var guld, det vil jeg ikke kalde det der. Ej, det har sådan en underlig tinge. Til det. Meget underlig tinge. Men hvad hedder det? Specielt Vito Phoenix, jeg vil sige sådan mørk orange, sådan noget. Det kunne være fedt. Ja, det er rigtigt. Sådan lidt en fire. I stedet så er det sådan en pissgul. Ja. What the fuck? In the butt. Jamen, hello? Så tilbage som mig for. Ja. Og samme vej, eller skal jeg tilbage til mig selv? Du skal ud af min kiosk. Hvad fanden? Nå, du smed mig ud, jeg var lige ved selv at gøre det, sådan set, hvad fanden? Så kunne jeg gøre det lige præcis. Hvad fanden? Ud af min kiosk. Ej, det er irriterende. Hvad er en boss op? Derop, hvor jeg sendte dig tilbage. Ja, hvad? Der er en boss op, hvor jeg sendte dig tilbage. Ovenpå? Ja. Så det er bare lige ovenover, så... Vi skal lige lege derhen også. Nå, ja, okay, altså... Der var du... Var. Ja, der var jeg sendt tilbage. Det bonfire, du lige havde. Jeg ville bare lige tilbage og så ordne mine souls. Nå, ja, det var det. Ja, vi skal have det samme... Semi. Fordi som du selv siger... Overraskende, hvis jeg ikke dør herinde. Så tager man solen tilbage igen, og så dør man igen, og så tager man solen tilbage igen, og så dør man igen. Oh, yeah. Men ja, det... Jeg kan jo lige så godt få det brugt nu. Oh, we stand with the metal of all the pens. All the pens. Velkommen her. All the pens. Asham her. Bold, bold. Ja? Gæt hvem der står i min mit shrine her. All the pens. Nå, ham der. Lol. Welcome home, Asham. Var det 27 i vigor? Det var det vel, ja. Så 30 i strength. Manifestations of disparity. Jeg kan få 30 i strength nu i hvert fald. Så i en af mine bones. To a darkness beyond the reach of flame. Let them farewell, Ashen One. Hvor er 30 strength, 28 vigor og 15 endurance. Ashen this way. Oh, it would. Jeg går da lige noget. Yep. Ja, jeg har så 10.000 souls, men det næste det koster 12.000, så jeg kan ikke rigtig gøre noget alligevel. Jo. Ashen one. Ja. Og hvad det, du sagde, det var et eller andet shield, der var det bedste, folk de mener det bedste shield. Hvad fanden var det for en? Grass shield. Jeg siger, der er nogen, der tager sig med shield. Grass shield. Okay, men den har kun 89 jeps option. Jamen for helvede, hvor du nu gider snakke, så du skal ikke på de stats med. Hold on. Den har en special property, som gør, når du bruger den, så regener du stamina. Som jeg sagde til dig. Ja, det er da rigtigt. Og du ser dig selv blind på de stats der. Det forvirrer dig. Prøv bare lige at se, hvad det var. Jeg prøver lige det skjold, altså. Nej, lad være med det. Jeg var ikke med brugen til. Nå, okay. Ikke på den måde, du spiller. Jeg har ikke med brugen til. Jeg vil altså ringe. Nej, du skal have skjold, der. Når du blokker med den, så blokerer den damage. Det er sådan skjold, du skal. Det er ikke det, sådan skjold, det der det er. Nej, okay. Nu kan jeg ikke huske, hvad det var. Var det Silver Eagle Kite Shield, jeg havde? Mm. Eller var det Night Shield? Fuck, nu har jeg glemt, hvad fanden var det var for en shield, jeg havde. Det der fuck. What the fuck? What the fuck, man? Hvis jeg tager en, tager det shield, der hedder Curse World Great Shield, så kommer jeg op i 91,1% i weight ratio. What the fuck? Silver Kite, siger han, jeg havde. Okay. Der har jeg 69,3%. What the fuck? In the butt. Hvad fanden kunne jeg det?
Så, jeg har lige lavet mit våben til mig selv. Pretty Mika. Det synes jeg bare ikke kan få det til at hænge sammen med min weight ratio, den der net. Hvorfor? Min weight ratio er 69,3. Det kan jeg bare slet ikke få til at hænge sammen med i forhold til hvad jeg havde før. Oh, god. Jeg synes bare, jeg var nede på 64 før eller sådan noget. Har du taget skjold eller noget på? Ja, altså, det, jeg har lige taget det tilbage til mit kite-shield. Jeg brugte den anden der først, så jeg kom til at tage den der crash-shield. Har du stadig den på i din equipment? Ja. Ja. Nej, altså, jeg har kun den der ene shield på. Jeg er sikker på, at subtraction ikke godt kan hjælpe dig. Ja, altså, jeg sad stadig og følger med. Jeg har min nye armor og grund til det, siger han. Ja, hvis du skal starte, så... Ja, det har jeg jo. Det har jeg slet ikke lagt mærke til det. Nå, fint nok. Super. Så ved jeg det. Goodbye, mom. Derinde, hvor vi kom til mig, der skal du begå selvmord. Then shall we begin, bearer of the dark. Ja, så er jeg frem til at dø. Ja, tilbage til det bonfire. As a bear, my be safe. Og det er nede ved... Jeg har glemt, hvor der var henne. Er det Farron Keep? Det er det vel, ja. Det er det sikkert. Ja. Oh, and it... Fuck off. Jeg kan lige have folk. Jeg er fattig med nogle andre fanden. Tusind tak. Det skal jeg nok huske. Altså, jeg bare skal spørge ham, hvis der er noget. Nu følger han jo også med på min, jo, så kan nok bedre sige, nå ja, jeg skal sammen der. Nå, jeg er der ikke. Jeg er lige tilbage. Goodbye, Mark. Jeg må lige være lavet en våben til mig selv. Yes! Do not be gone. Altså, jeg skriver inden jeg går. Lige nu, der sidder jeg bare og lukker, dø og spiser dog. Det lyder fandme også hyggeligt. Det gør det. Det gør det faktisk. Jeg vil have toast. Have a pleasant journey. Lige nu, der har jeg faktisk super lyst til toast. Det var en dårlig idé. Jeg tror, jeg laver lidt mad alligevel. Jeg har egentlig ikke rigtig spist, så jeg har egentlig ikke rigtig appetit, men jeg er fucking sulten nu. Welcome. Jeg har da noget kød. As I have made the flame. Det er jo som regel sådan, det virker. Ja, det tror jeg, jeg gør. Det kan jeg gøre, når vi lige er færdige. Ja. Så kan jeg lave mig et eller andet med noget kylling eller noget. Der er der liggende. Ja, hvis du tager nogen night alligevel, så... Ja, præcis. Ellers bliver du sgu bare med den igen. Ja, lige præcis. Hvis du kan lige vente lige lidt. Så skal jeg bare ned og købe et eller andet morgenmad i morgen. Fuck det. Og de åbner. White signs. Sape. Sape sten. Han skriver, det er hyggeligt. Og de er rigtig gode. What the fuck, man? Jeg har faktisk lidt engang noget toast eller noget boller eller noget smås i mit skab. Det kunne jeg sgu have købt det i morgen. Det bliver nok nødt til, hvis jeg skal op på mandag og lave gruppearbejde. Jeg har smidt en sommer, så... Ja, det kan jeg se. Right there. Get down on it. Get down on it. Jeg laver noget fed frokost, når jeg er fri. Fed frokost. Måske. Ja, det, altså, det smager godt. Det er ikke fed fed, men det smager ikke, godt. Ikke... Hvad fanden hedder det? Stefan frokost. Nej. Det hedder det fandme. Hold da kæft. Jeg havde med noget af en omgang. Hej. Nej, ja hej. Hvad hedder det? Nej, det er bare simpelt, mand. Spejle ikke. Ingen kommentar til mig. Fuck! Er det Cloud, vi har? Cloud.com. Nej, det er bare spejle ikke. Og så, hvad hedder det? Smeltedeost. Spejle ikke. Og så kyllingebolle ikke. Og så lidt krydderi i.
i en bolle. Smager fandme godt. Det lyder ikke som dig. Du klarer altså at have det så simpelt som muligt. Jamen, det er faktisk super simpelt at lave. Ja, selvfølgelig er det, men det ændrer ikke på, at du altså skal have en pizza med skinke og ikke andet. Det er rigtigt. Det er faktisk ikke, næsten ikke er løgn. Jeg bestilte en margarita pizza med oksekød. Ja, nu. Og nogle gange med løg på, fordi jeg synes, det er fint. Fed med løg. Okay. Ja, man skal bare prøve nye ting. Jeg skriver, det lyder da også godt. Ja, det kan jeg godt. Hvad hedder det? Det smager pisse fedt, mand. Du kan simpelthen lave. Der kommer noget ketchup i, fordi der skal være lidt sådan. Lidt noget lækkert i, jo. Noget cuisine. Nej, det smager pisse godt. Min aftensmad er så også super simpelt, det er ikke. Ja, det er sådan, at det er så åndssvagt. Lige nu der har jeg sådan nogle kyllinge indefilier, jeg laver på panden, og så skal jeg ud bagefter. Men så ellers er det bare spinat og grovpasta, kyllingefilier i en, bare ned i en skål, og så ketchup i lortet. Så jeg selvfølgelig også krydder det med whatever. Og så bare blande det hele sammen og spise måske i på. Ja. Der er jo en item der. Titanite shard. Men det er fucking nemt, man. Det er rigtigt, hvad du siger, det lyder mærkeligt. Han siger, prøve en pizza med tomat, ost, pepperoni og æg. Ved du, hvad det værste er på en pizza? Hvad? Bacon. Ja, det bliver aldrig godt. Bacon er overrated anyway. Det er nu er det for meget sammen med semling. Nej, jeg har altid synes, bacon var overrated. Nu er det for meget sammen med semling. Det er basically bare salt for mig. Nu må du snart tage et standpunkt og ikke bare vandre sig her. Ej, det er sådan, synes jeg, det gider jeg ikke at høre på det der glæde. Fordi altså bacon smager godt, det siger jeg ikke. Men det er ikke fordi, jeg tænker, wow, bacon, alting bliver bare bedre med bacon. Nej, nej. Det smager godt, det gør det. Jeg har opputtet bacon i de der æggemad ting, nogen af. Smager godt. Men altså, nogle gange, altså, det bliver sgu lige overloadet nok, men til gengæld, hvis der kommer det bacon i fars, smager godt. Sådan er så, hvad hedder det? Hvad hedder det? Er det forloren har, eller sådan noget, man kalder det? Der smager bacon tern godt i. Men du har ret, på pizza er det lort. Det bliver bare sådan noget. Det bliver basically bare skidt. Det synes jeg er kedeligt. Okay. Bacon på pizza. Ja, det er bare stykke bacon, der ligger og streger sig dig i og ikke aldrig bliver slagt. Altså, det blev. Nej, det er bare sådan noget blæver. Bare sådan noget slag, sådan noget blæver lort. Så der ligger bare sådan en lag fedt over på med sådan et stykke slat bacon. Ja, præcis. Og det er dødssygt. Yep. Hvis man skal have bacon, så skal det i det mindste være fucking crisp. Attack pattern her. Nå, men de nye der? Ja, besvarer jeg. Hvad er det, der er bare en bog? Jeg så bare lige et item. Jeg ved, jeg aner ikke, hvor jeg er på vej hen. Wow, what the fuck, den kunne amme der. Jeg ved, vi er på vej op ad nogle trapper. Men du endte aldrig for inden af de trapper. Og så jeg dig aldrig igen. Nej. I know. Jeg går lige selv mærke til det, det er bare forrent. Nu aner jeg ikke, hvor jeg er. Nej, det ved jeg heller ikke. Crap. Hvor fanden var det, vi hen? Okay, jeg står heroppe på den her underlige. Nej, du kan ikke se en skid alligevel, som står på trækroner, mand. Nå, du kommer her. Er du deroppe? Okay. Yes, yes. Ja. Altså, jeg prøver at lave stomp. Og følge op med et heavy attack. Ja, yeah, til dig. Det ved jeg ikke, hvad for noget. Ej, det er et attack. Det er pretty sort, man. Ja, så prøver han at hjælpe mig lidt med, hvor vi er henne, men... Det duer jeg ikke til. Det gør jeg ikke. Jeg har ingen hukommelse og ingen sted. Nå, velkommen tilbage, hvor du kom fra, Paul. Thank you. Jeg prøvede, de trapper her, Paul, det gik vi op af sammen. Men jo. du endte alt det her op. Jeg ved ikke, hvad jeg... What the fuck? Du teleporterede et eller andet sted hen, og så...
Tryk på den her. What the fuck, man? Nej, det... Tryk på den her. Hvad for en? Nå! Og det er den der, så kommer den cutscene, er det rigtigt? That is correct. Det er sjovt, at det der, fordi det ligner mig selv, når jeg spiller WWE. Hver eneste gang, jeg nogensinde taget den cutscene her, så har jeg altid haft det armor, du på nu. Mellem mindre. Nå. No. Det har man generelt bare. Det ja, cool start, må man have fundet på det punkt der. Ja, okay. Mange armor er der egentlig lige i spillet, altså? Det ved jeg sgu ikke. Nå, det er alligevel sådan, altså, der er rigtig, rigtig mange. Eller er det bare fordi, du ikke ved det? Nej, jeg ved ikke, hvor mange der. Jeg har ikke talt på det. Men nej, der er ikke så mange genfinder, der er begyndt, altså, der er... Ja, hvad skal jeg sige, det er nu bestemt armer, der begynder at gå igen, og... Han siger også, der er nok. Ja, det er der. What the fuck, hvor har jeg så lavet HP? Vil du poison? Oh, right. Dang poison. Jeg følger dig, mor. Med min better swear. Prøv så, det var det her angreb, jeg sagde, jeg lige skulle prøve. Wow! Der er noget fucking AOE på den der i hvert fald. Ja, det er den. Det er fed attack i PvP mod andre spillere. Jeg mindes ikke, at vi gik den her vej ned. Og det er vel lige meget, om der kommer nogenlunde det samme sted ind alligevel. Ja, altså, det er et firkantet område, så... Jeg kan ikke huske, om det var her, du sagde, der var noget item, man skulle have fat i. Hvis der ikke er et item her, så var det ikke her. Nej, men altså, jeg kan bare ikke huske, om det var her, eller om det var i det andet område. Prøv at se min, bare normalt trippelslag, jeg slår. Ja, det kan jeg sige, jeg er ekstremt godt. Ja. Høj, jeg forstår. Åh, fed! Også bagfra sådan, du rammer mig bagfra. Han slår sådan ned i jorden, og så op igen. Op. Ja. Ej, hvor nice. Ja, cool. Men deroppe, der har jeg da vist. Cool animation. Ja, det har jeg været. Ja. Men det her, de der grimme træer, de er. Men du kan også se, hvad jeg mener med, altså, hver våben er virkelig anderledes fra hinanden, ikke? Ja. Jeg ved ikke, om vi skal undgå de træer der. Det er, jeg følger dig. Du leder. I'm just a helping hand. Og du kommer til at sige. I'm the golden maid. Ja, det er der, vi kom fra. Jeg ville ønske, at man kunne bevæge sig en lille smule hurtigere der. Kan du, hvis du går til venstre op i stedet. Der er den her vej. Okay. Så ikke den her vej. Ah, der var du. Okay. Følg den lysende lille. Ja. Ja, men det hørte han jo godt, ikke? Ja, jeg er sgu ikke særlig god til de her games, men jeg kan aldrig finde rundt i sådan noget her lort. Jeg kan bare ikke lide de der træer endnu mere. Jeg vil også suppe gennem noget til mig. Soup! Så er der bare ingenting til mig. Det er typisk. Ja, det gør jeg ikke sådan noget. Jeg deler ikke. Nej, det er typisk. Det er fandme ikke lige. Ja, jeg lige troede, jeg kom her for at få en dejlig gang suppe. Det er ikke. Hvad bruger du fandme? Okay, det er her, vi skal hen i hvert fald. Vi skal op lige trappe der. Fint, så ved jeg det. Den der snegl skal lige dø, fordi det er selvfølgelig jeg lige for. Wazza! No!
flere herinde. Der er ondt et bone shot, fik jeg så lige herinde. Hvad fanden er det? Fucking snail. Tak for det. Han siger, hvis du følger lokum rundt, når jeg dør af poison, og det tager lang tid. Tak for det. Ja. Det ender med, at de to ikke gør min streamingkarriere. Kort en. Kort en af slagsen. Ja, eller gør min lange bowl. Det. Ja. Det var godt. Nu er det her starten på en spraglende karriere. Jeg tvivler meget på det. Det kan da være. Hey, der er fucking der er fucking bonfire herinde, what the fuck? Hvad fanden? Er der en krab derovre? Var det ikke det, de tændte bonfire? Jeg ser det bare løbe forbi det. Nå, jo. Men det er fordi, jeg tænkte, det var jo da ikke her, vi tændte bonfire sidst. Det er lige meget med dig. Jeg er ikke grund til ikke at tænde bonfire. Okay. Altså kan du ikke bruge det jo. Survival til det. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg bliver så hurtigt i tvivl om det der med at rest og tænde for bonfire og sådan noget. Jeg bliver hurtigt i tvivl om det. Du skal altid tænde, aktivere bonfire. Okay, man kan altid aktivere det, men man kan ikke rest. Eller jo, altså rest kan du godt, men det, så reset det bare, okay. Ja, men det kan du heller ikke, yes. Når jeg er i... Nå, jeg kan ikke rest i bonfire, når du er herinde. Nope. Okay. Jeg ved det der, vi skal op. Der er et item herovre, jeg vil have fat i. Ja, vi kommer tilbage igen, Bård. Hvad? Vi kommer tilbage igen. Okay. Det gør man ikke næsten altid det. Okay. Når du så sidste bossen i området ihjel, så kommer man ikke tilbage igen. Nå, okay. Der er 4 viewers! Woohoo! Bia er slagsen. Bia. Wait, what? En er subtraction. Og to af dem er dig og mig. Så den sidste ved jeg ikke, hvem er. To af dem er dig. Altså, stor er jeg bare. Ja, nå, det var ikke det, jeg ville have sagt. Dig og mig. Hvad har Bård? Jeg vil altså tænde den bonfire. Ja. Kommer vi lige til den. Vi tænder bonfire. Jamen der er en crystalist der, der flygter og forsvinder, hvis du ikke gør noget weed. Sådan der. Jeg husker nemlig subtraction, han sagde den anden dag. Da han sagde her i går, eller hvornår det nu var. At i går. Startede i går. Ja, han er en heavy attack på den. Lav det der løb, og så heavy attack, så hopper så vender den rundt. Har du ikke besked på jorden her? Nej, der er ikke noget her. Nå. Den væg her, ikke? Ja. Så den ikke lidt rolling ud. Det gjorde den nemlig. Dream chases ashes. Nice. Fem minutter, det vil være et godt antal. Jeg siger også, du hedder Lokum og laver en dansktalende stream. Hvor mange serier tror du, du kommer op på, hvis det ikke er folk med den samme slags humor som os? Ja. Eller fordi man ikke ser det før og senere som mig? Fem, det kunne være et godt antal. Fem, ja. Jeg vil godt gerne op på fem. Det er målet. Big ambitions. Ja. I got them ambitions, bruh. Nej, altså. Skal jeg join Covenant? Ja, jeg bare gør det. Okay. Nej, altså, jeg streamer jo mest for min egen skyld. Jeg synes, det er sjovt. Og så egentlig også lidt for min brors skyld. Han kan godt lide at se det egentlig. Skal jeg offer Wolfblood Swordgrass? Det skal jeg vel. Har du noget af det? Jeg tror ikke, du har. Jeg har én? Ja. Så er det fuldstændig gyldig. Fuck it. Foran den. Covenant's Allegiance Deepened. Okay. Øhm...
Lad os tage den for mig først. Bost den op. Kan du se i chatten, Glenn? Ja, du skal sove med mig at gøre, eller hvad? Nej. Ja, han tror jeg ikke, jeg fatter den, og det gør jeg heller ikke. Så det er godt nok. Hvad skal vi nu? Jeg er helt lost. Ja, Skud sammen. Okay. Sådan. Jeg smidte det ved det her bonfire, det går ud fra, det var det, vi skulle. Og rest går ud fra, jeg også skal. Når du kommer til Shrine igen. Ja. Så du har fået et undead bone shard, du lige skal tage ved bålet. Du har fået et Estus shard, der er, du lige skal ned ved ham smeden. Og, ja, okay. Og så når du kommer ned til ham smeden der, så prøv at infuse din butcher. Det gik, det mener jeg. Jeg mener, man kan infuse butcher knife med en flame gem. Fire gem. Okay, nice. Das will ich. Så har du lidt at... Ja. Og gør godt med. Hvad er vægt der? 66. Bare er det skønt. Ja. God damn it. Hvad skal der med, vi tager lidt nok mere? This is a dank souls. Guns. Oh, guns blazing. Og vi Butcher's knife kan ikke infuse, siger han. Nej, det er okay. Det tænkte jeg også lige på det. Men når vi kommer... Når vi lige så det her op igen. Ja. Både for dig og mig. Ja. Så går tilbage til Shrine, og så gør det ting, jeg lige sagde, jeg brugte den souls. Og så brug den der bonfire her, og til at hurtigt slå elden, og du, så du droppe ned her, og så... Ned til bonfire. Kan du bare... Hvis du kører den her elevator op, så kan du bare gå hen og slå det el. Ja, okay. Det skulle lige få dig til at gøre sådan en par gange. Ja, jeg er god for, at du fortæller mig det en gang til, fordi... Ja, det ser vi lige så. Kan vi lige gå og tage den der på det tidspunkt. Men herop skal vi kill et eller andet. Jeg ved, kan du... Ja, tager vi lige og kommer herover. Jeg skal lige vise den. Det er ninja skills her. Jeg siger, at man kan begå selvmord i Shrine. Er Shrine det meget nemmere? Ej, det er ikke meget nemmere. Langt bare. Nå, det ved jeg ikke noget. Her skal du gå 3 skridt for at slå dig selv ihjel. Det bliver ikke nemmere. Ja, okay. Der var 2 af de der. Ja. Kan du huske... Da vi slog første boss ihjel, og du recruited ham med... Ja, den drag der. Det var deroppe, vi stod. Hvad for sag, det fede, mand. Fuck, hvor awesome. Nu er vi herovre. Hvad er det gift? Jeg kan godt lide det, så det sidder så tæt sammen. Okay, der er flere af de der små nogen, eller hvad fanden? Der er rigtig mange, der har kritiseret træerne for ikke at have det samme connection, som... som et eller andet ord havde. Men jeg synes, de gør det meget godt. Altså, jeg synes, der er ingen meget connection. Nu har jeg så heller ikke rigtig spillet i den anden tour. Nej, men... Ikke nok til at lide det, men... Nej, men altså, det var så meget i altså... I et om... hvad fanden kan jeg huske... At... Det er ligesom, man spillede meget spillet igennem, og så gik det op for en, og lige så var der en shortcut. I stedet så gik tilbage til starten, hvor det er sådan... Så går det lige pludselig op for en, du ved... Ja, okay. Og den der realization der, den har man ikke på samme måde, fordi man ved, at det er sådan, det kommer til at være jo både i 2'eren og 3'eren jo. Ja, okay. Det er jo, så, men... Så der er 3'eren, der får meget kritik for, at det ikke har det på samme måde, men det synes jeg alligevel, det har. Ja, det er meget fedt. Den første er bare altid det bedste i folks, i folks hoveder. Første gang, man prøver det.
ligesom med Mass Effect, det er der altid bedst, fordi det var hårdt, det var nyt og spændende. Ja, sådan er det jo altid. Ja, sådan er det jo. Jeg tror også, at man kan komme ud, når man skal være i det. Nå, hvis du bliver grebet af bossen af en ball, så bare smash alle buttons. Smash alle buttons? Ja, for helst dør du. Okay. Jamen altså, hvis der er noget, jeg er god til, så er det button mash. Ja, det tænker jeg. Det er ikke det, jeg. Nå, lad os du. Leroy! Yeah, guys! Jeg var hans skyld. Fuck, han er super. Wow, okay. Det værste er, at det her, det er ikke, det her det er ikke en boss encounter, så man kan få mated op. Shit. Han gider altså ikke vælges heroppe der. Nej, det er ikke præcis. Har både lidt Han er sjov. Haha, sådan hopper lidt ud på røven. Whoop! Oh shit! Button mash! Huh! Ved! Ved! Åh, der er også en temmelig large enemy. Korporlig, vil man sige på dansk. Det er et godt ord. Kom på lige. Så, det var det, Paul. Så tager vi ham lige for dig. Nilsen skriver, heroin er også oftest kun, eller er oftest også kun sjovt første gang. Jeg wouldn't know that. Ej, nej. Eller ellers fører det jo bare til en lifelong addiction. Hvad fanden laver du? Hvad laver du nu, Paul? Hvad? Trid? Oh, no, no, svind! Ja. Get out! Get out! You're not welcome! No, no! I need it. You're not welcome anymore! What the hell did you do? Should I change those stupid locks? Should I lock that stupid door? Skulle jeg bare. Okay, så var det, man skulle have stedet her. Om jeg har gemt. Skulle stedet, du skal samle dig her. Jeg er ready. Du må da også gerne røre selv, hvis du har lyst til, men no. Nej, tænk nok. Men jeg skal i hvert fald rest ved bonfire, for jeg har kun 6 flash, så. Kan jeg gøre det inden det er sommer dig, eller kan jeg gøre det mens du er herinde? Det kan jeg da ikke. Det er ikke faktisk, det kan du. Nej, så rester jeg lige. Det vil sige, eller lifelong partying. Hvad er det? Lifelong addiction. Nej, nej. Lifelong partying. Det er rigtigt, man skal se positivt på tingene her. Så lever man længere. Jeg ved ikke, hvor meget længere du lever på, jo ikke? Men jeg tænker positivt, så lever man længere. Det er rigtigt. Så spawner du her. Og så går du bare herop, og så dropper du ned her, når invaseren ikke er her. That's it. Jamen jeg skal... Ja, okay, men når vi er færdige med at nakke det... Ja, ja, alt det der. Okay, super. Woo! Og en pæn hat. Lækker. Peter Pan hat. Robin Hood hat. Ja, tak. Det er så meget mere mandig. Det er i orden. Jeg har et big ass sword, så jeg føler mandig nok. Overkompensating. Overkompensating? Ja. Det er lidt svært, det er de overkompensating. Det er det. Det er navn på den. That's the name of the game. Overcompensation. Fuck you! Nope, den fik jeg ikke.
Okay. Mr. Overcompensator. Kom og lad... Nå, der var to af dem, eller hvad? Jeg slår to ihjel af dem. Hva? Ja, du har lige slået to ihjel af dem. Ja, men det er fordi jeg så fejl af de der items, der lå der. Jeg troede, det var det ene af dem. Det var det jo så ikke. What? Slog fucking ved siden af. Var der en mere af dem heroppe? Nej, der er en item, der er nede et sted. Ved du noget? Ej, nej. Er der ikke en item dernede? Der var ikke noget hernede. Så fuck it. Ej, husk forkert. No! Fuck, jeg fik... Fuck, jeg fik tævet en masse health der, mand. Fuck for det. Fuck for nederen, mand. Han glæd. Du var handglæd. Nå, ja. Nej, altså, ja, nej. Han kom for tæt på kanten, og så lavede det der over i weird trip. Men det var bare standard, du ved. Nej, ja. Handglæd. Ja. Jeg klarede bossen. Handglæd. Ja, præcis. Præcis. I don't need sex, because Dark Souls fucks me every day. Siger jeg subtraction, jeg ved nok. Whoa! Fucking... Dude is angry, man. Shit, jeg troede, jeg røg ud over. Oh shit, shit. Kill it. Nå, det kan jeg ikke. What? Lol. Ja, I don't know. Jeg brød ud af det, men jeg var stadig i luften, og lige så fløj jeg bare i luften. Ej, det var bugged. Og så forsvandt du? Ja, jeg døde så. Lol. I don't know. Bugged, du fik... What the fuck? Weak, Glenn. Weak. Ja, den er nede der. Ja, så tilbage til shrine, og så... Gør de ting, der er snakker om. Ja. Da. Well, speak very well, then take me. Let these souls withdrawn from their vessels. Manifestations of disparity. Farewell, Ashen One. Har du set, der kommer opfølgning med i Rocket League? Hvad sagde du? Hva? Der kommer op. Hot Wheels. Åh. Hot Wheels, der kommer med i Twin Mill 3 eller sådan noget, og så hedder det. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Nej. Jeg var fucking skuffet over den der... Batman-pakke der. Pretty. Ja, det er lidt ærgerligt. Den kunne... den her... Man kan ikke lave noget om på den. Nej, det er bare lidt... Oh, han. Og så det er bare... Altså, det var noget, man skulle købe. Altså, det var sådan... Ja. Ja. Lidt weird, synes jeg. Men sådan det. Jeg mener, at vi købte den der... Back to the Future-pakke. Ja. Den er også lidt kedelig. Fed bil, eller sådan noget. Ja, det er kedeligt, man kan kun lave farver om. Der er ikke det der unikhed ved det, altså. Nej, ikke rigtigt. Goodbye! Kan man se her? Okay, jeg kan kun upgrade én gang. Ja, det begynder at blive dyrt. Nej, det gør det godt nok. Tag den 1000 souls for at opgradere. Damn. Så skulle jeg hen og en fuse, eller ikke en fuse, jeg skulle... Jo, flask der. Jeg synes, flaske vil gøre et eller andet.
Altså du, hvis du op meget strength op på, du begynder at kunne godt finde et andet våben frem for Butcher's Knife. Okay. Har nogle større våben. Som jeg for eksempel render rundt med. Welcome host. Ja. Hvad var det nu mere, jeg skulle have? Farewell. Du skal ind og snakke med Ash. Ja, og så give Umbrella Ash. Ashen One. Ja, be short. Og Estus Flask og alt sådan noget. Estus Flask har jeg reinforced. Og så har jeg givet hende den der Ash, der har fortalt, hvordan den er. Goodbye, mom. Var der mere herinde? Udover upgrade, eller hvad hedder det? Hvad hedder det? Der, så har du en bone. Do not big what? Burn over i bonfire. Ah, yes. Ah, do you... Burn undead bone shard. Og hvad var det nu, den gjorde? Jeg havde flere af dem, åbenbart. Ja. Jeg havde to, åbenbart. Have a pleasant. Jeg må sige, nå, der var der ikke mere, eller hvad? Nej, jeg bare... Du kan tjekke shoppen og sådan noget. Bare få brugt alle de souls, du nu har. Du mister alle souls, du har. Ja, det er rigtigt. Hvor er det... Gæld i det er hende der sælger det. Den gamle der, ikke? Og du... Jo, blandt andet, og så ham der er trolden dernede, men du kunne også, som sagde, tjekke, hvad du har andre items i din inventory af våben, og så simpelthen noget, du hellere vil bruge en Bastard Sword. Og så kan du gå ned og reinforce den med ham og smeden der, og så infuse den også. Med, aha, se, om jeg har noget bedre end den her Butcher Knife, eller hvad? Ja, Butcher Knife, det er den, du bruger. Jeg har det der Ultra Great Sword. Det er, du har mange ting. Den har, var det ikke også den, du bruger? Den hedder bare Great Sword, den du bruger. Okay. Ultra Great Sword. Er den her? Nej, den her er bare Great Sword, den her, men der står Ultra Great Sword lige nede under den. Åh, det er type våben. Men den bruger jeg i hvert fald ikke, fordi den giver mig 92,9% i weight ratio, hold da kæft. Det er, altså, Paul, det er mere våben, du skal gå efter, så må du tilpasse armet efter, der er ikke om, men... Ja, hvis jeg sælger en Ember, siger han, så får jeg, så har jeg nok til at, stige i level igen. Okay. Det kan du så gøre. Ej, det gør jeg sgu lige. Det virker som en rimelig klog løsning. Tell item. Okay, hvis jeg trykker én gang på den her, så sælger jeg vel ikke dem alle sammen gør. Jeg ved ikke, prøv. Ja, én. Ok. Én ember solgt. Du kan, ja, også, du kan også tjekke ham der sidder i tronen op. Aha. Det er bare, jeg leveler op i stedet for. Jamen ikke det, men han har nogle andre ting. Nå. Jeg går op i vigor igen. Så har jeg 30 vigor og 30 strength. Det er da fint. Der er kun 865 souls. Det går nok, fordi jeg mister det. Det er ikke så ked af, så mister dem. Jeg fik en key af en eller anden oppe ved den øverste tro. Ja, det er til, ja. Gamer key eller noget sådan. Men tager det senere. Lidt. Men ham der sidder... Det er til at få et item, som du kan bruge til at invade andre spillere. Nej. Okay. Ham der sidder, han der kan begin transposition, det skal jeg vel ikke. Ja, det kan du. Bare se, hvad du har... Hvad han har items, du kan give ham souls for jo. Ligesom sidst. Game Eagle. Så det kan jeg godt gøre, uden der sker noget. Ja, det er bare for at se, hvad der er. Welcome speak. Nå, på den måde. Very well, then take me. I get it now. Farewell, Ashmin. Jeg ser ikke rigtig ud til at have noget, jeg kan give det her. Jeg kan heller ikke få noget her, jeg har ikke souls nok til det. Åh, det meste af skulle gerne koste 0 souls. Så... Jeg vil have en ring her.
Soul of Boreal Valley Bolt recovers HP with successive attacks. Mm-hmm. Interessant. Mm-hmm. Og den har da et weapon, Great Hammer. Force Great Hammer. Det var den, der brugte. Ja. Yeah. Den er koster da 0, så det kan jeg lige så godt tage den. Eller? Eller kan man kun vælge en? Det kan man vel, ja. Kun vælge en af dem, ja. Kun vælge en, ja. Ja. Han siger, at Havels ring er rimelig god for mig, fordi den senere vil kunne... ja, den koster 5.000, har jeg ikke noget af. Jeg ved, at du senere kan bære nogle våben, der er lidt tungere. Ja, jeg kan jo så vente, at jeg har 5.000 soulscore ud fra. Det er blevet nødt til. Ja, lige præcis. Jamen, jeg venter lige, så. Ah, så. Jeg venter til, at jeg har 5.000 souls, så jeg kan købe den der ring der. Det er virkelig som en fin idé. Den ring der, det er en straight demon. Det er ikke samme soul. Du bruger til at købe den, til at købe den anden. Okay, så det man skal bruge noget andet til at købe den med. Det er jo, treat the fire. Det er jo alle bossen, der har en soul, som du får, når du slår bossen ihjel. Okay. For eksempel den der Boreal, den har to items. Den der hammer, eller den ring der. Det er det, den dropper. Alle andre, det er så for nogle andre ting af jo. Okay. Så går jeg ud fra, at jeg godt kan bare købe en eller anden ting. Jamen, i stedet for den. Okay. Og husk at snakke med de NPC'er, de der, dem to, der står der. Ja, jeg er lidt i tvivl om, jeg skal have våben eller ring. Der er en Pontiff's Left Eye, eller om jeg skal have Ward's Great Hammer. Sådan, altså du så mig brugt den, altså, så du ved, hvad våben er for noget. Så det er jo op til selv. Altså, ja. det er ikke ligefrem en god ring, den der, så det... Ikke ligefrem en god ring, nej. Nej, det kan jeg godt røbe på dig så. Det er det. Okay. Og jeg tager den der hammer der, selvom jeg gider bruge den. Det kan jeg vel godt, det koster mig jo ingenting. Kun den der ene... Hvad hedder det? Ja. Hvad er det for noget, man giver ham egentlig? Ja, det koster en af et eller andet, men hvad er det? Soul, som jeg sagde. Nå? Du har en soul i din inventory. Og sådan en boss soul, eller hvad så? Yep. Wow. Kom lige ind. Ja. Tager jeg. Ved du hvad? Fuck it, man. Jeg tager den hammer. Fuck it. Det er nu, det er gjort, og så er det bare. Ud og snakke med Henry. Så oppe bag Eldritch. Tjone. Hvad fanden vil den der hammer i? It's gone! Du har en pitchfork. Ja, jeg er på 5! Woo! Du har en pitchfork. Så skal jeg have et nyt mål. 6 her. Ej, det er jo ikke 5-5. Nej, nej. Okay, hvis jeg skal have for reals 5, så skal jeg have 8. Ja, præcis. Det der, det er mig, dig og Patrick og... Ja. Så er det strækker, altså, rigtigt. Jeg lige må kigge. Det er rigtigt. Så skal jeg jo have for reals, så skal jeg have 8. Det er mig, dig, Niels, Patrick og så Subtraction. Ja. Så... Ja, just get my hopes down again. Nej, det er omvendt. Ja, det er rigtigt. Nej, så er det 8. Det er 8, der er det for reals. Jeg tror lige, han fik trukket den op. Patrick der. Yep. Subtraction siger, han kan høre, at jeg sætter mig høje i bål. Ja. Det skal man jo. Det er præcis.
Hvor er hende der Anri hen? Hun er oppe i en eller anden tron. Altså du, på det stream jeg sidder her lige nu, der står du ved. Der står du og snakker med. Det har jeg snakket med hende så. Ja, så bare snakke med mig gang. And yep. That's it. Hun giver mig ikke ting eller noget. Ej. For helvede. I need stuff. Og du har 800 souls, fint. Ja, hvad for noget? Prøv lige at tage hende og snakke med ham der magik og den ting der. Ved I? Yes, en af de grotter der. Ja, grotter. Eller hvad fanden det er? En grotte, en grotte. Det er ikke ham, jeg ved godt, men jeg snakker med ham alligevel. Jeg ved ikke, om ham er her. Ham krumrykket tosset der. Der er ikke helt Og lige meget. Er du ikke helt derhen endnu? Jo, det var ham, du lige snakkede med. Var det? Ja, men okay, du kan ikke... Nej, så tag hen der til, hvor... Ja, vi lige har været, og så... Dræb dig selv. Creepy. Dræb dig selv. Do it. Jeg er ikke så flink sagt, må jeg indrømme. Do it. Og det var den der Wolf of Faron, ikke? Det var det vel, ja. Yeah. Jeg kan ikke gøre huske, hvor mange fucking Så skal jeg op ovenpå. Og nej, så skal jeg bare... Nej, ikke. Du skal ikke ovenpå. Det? Jeg skal bare køre elevatoren op. Jamen, det er også det, jeg mener. Du skal ikke ovenpå. Jeg er ikke ovenpå. Nej, du skal ikke ovenpå. Og det har de gjort. Jeg er for sent at hoppe af den nu. Nu er jeg oppe ovenpå, det skulle jeg ikke være. Nej, det skulle det ikke være. Hvad fanden skulle jeg lave efter? Men sagde du ikke, jeg skulle hoppe ned og dø? Jo, men det er ikke ovenpå. I don't get it at all nu. Nej, det er fint. Bare gå ned. Ja, helt ned nu igen. Ja. Så kør elevatoren op. Gå hen og tryk på knappen, og så hop ud af elevatoren. Okay. Det er ingen ret. Nå, og dernede. Han skal ingen steder. Okay, han skal bare blive stående. Og så har du, når du kører den elevator op, så har du et free fall ned. Ja, det kan jeg godt se. Ja, så dør du, så spawner du en bonfire, så dør du, så spawner du en bonfire, så dør du, så spawner du en bonfire, så repeat. Okay, hvor mange gange skal jeg gøre det? 5 gange eller hvad? Jeg er ikke helt sikker, hvor mange gange du skal gøre, for at være helt ærlig. Okay, jeg hopper lige ned nu så. Whee! Du får pt. 1 eller 2 hver gang du dør, jeg kan ikke huske hvor mange du skal op på. Ja, hvis det så allerede er for meget nu, så det er sådan lidt ærgerligt. Nej, ikke noget for meget. Okay, fint. Svejt imod. Og så skal jeg bare gøre det igen, eller hvad? Så skal jeg det igen, bare blive ved. Skal jeg bare pick up souls alligevel, eller hvad? Jeg ved det jo ikke. Gør hvad du har lyst til, I don't give a shit. 800 souls. Ja, ja, tag dem bare alligevel. Det gør du bare. Ja, okay. Det er fint, nu har de den samtale kørende i chatten, det er fint. Så behøver jeg ikke at læse det hele. Altså, ja. Oh god, I'm dead again. Så passer det vist også fint nok, at vi stopper efter det, så. Fordi... Yep, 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 yep. Det gør det. Det lyder som om, du gaber lidt indimellem. Jeg sidder halvt over. Nej, okay. Hvad hedder det, Jeg har gjort det 2 gange nu. Ja. Skal jeg bare blive ved? Ja. 2 gange, det er ingenting. Man. 2, det er ingenting, simpelthen. Nope. Okay. Behøver folk jo egentlig heller ikke kigge med mig, hvis det er det eneste, der sker nu. Det skal du ikke sige. Nej, det er måske rigtig nok. I skal bare blive ved med at kigge med. Lige præcis. Selv jeg skal bare sidde og vente. Der skal bare komme 100.000 viewers nu. Og når du går offline, så skal I bare vente. Du kommer igen i løbet af 8 timer eller sådan noget. Skal bare refresh? Green. Bare refresh. Browser, bare blive ved. Yay! Hvor mange gange skal jeg sige, at jeg kan gøre det? Bare blive ved.
Kommer der et eller andet op, der fortæller mig, at jeg har gjort det nok gange? Nej, selvfølgelig gør det ikke det. Hvad fanden er det? Det er Dark Souls, Paul. Det er ikke... Det er rigtigt. Det er femte gang, jeg gør det nu. Han siger, at jeg skal begå selvmord 3 gange, og tilbage til ham 3 gange. Og fortsætte. Det er fandme det. Du behøver... Ja, kan du... Meget godt på gangen mere, så lige gå tilbage så. Okay. Jeg gør det 2 gange mere, så går tilbage. Ja. Okay, det gik fra 6 til 100.000 real fast. Well, that escalated quickly. I mean, that really got out of hand fast. I love me some Anchorman. Du skal have... Hvad så? 15 Hollow Ring, kan jeg se. 15? Hvor mange skal man have? 15 i alt Hollow Ring skal du have. I alt? Ja, jeg prøver at kigge og se, hvor man ser, hvor mange endnu. Hvor ser man det der Hollow ting igen? Ja, det er heller ikke lige godt. Det er spørger lidt mere ude i chatten, det ved ikke. Jeg kan ikke huske det. Du ser det jo ind under altså status eller andet sted. Må det jo være. Hvad fanden er det her? Status her. Okay. Halloween 18. Okay, det burde man nok så. Tilbage og snakke med. To bake. And snake with him. Og så er der det der draw out true power. Så du lige får et par free levels only. Ja, det gør lige. Tilbage til shrine, og så gør det der. Det kan du gøre op til 5, det kan du gøre 5 gange, og det er de 5 gange, du skal have gjort det. Det er det, vi prøver at fremprovokere. Okay. Og normalt så får man det kun ved at dø, så derfor går du selv over. Ja. Fordi der er på et tidspunkt, så er det for sent, så dør han. Og så er det for sent, det gør det, og så kan du komme videre med den questline. Åh, fed nok, okay. Så det er godt nok, vi gør det nu. Spoiler, du. Nej, det er fint nok. Det er en god spoiler. Eftersom at det hjælper mig. Nej. Det er for sent efter næste boss, ja. Ja, lige præcis. Draw out true strength, eller hvad? Det var det, jeg skal. Får det bare lige at blive væk, altså. Hvad skal man gøre? Skal man bare gøre det, indtil man kan med, eller hvad? Så jeg har inden på gjort det 5 gange i alt. Okay. Fuck, man. Mit fucking øre, man. What the fuck? I don't fucking know. I don't fucking know. I don't know. I know nothing. Jeg har faktisk lige én ting mere, du lige skal gøre, inden vi stopper på. Okay. Men det er ikke noget særligt. Hvad fanden, jeg kan ikke gøre det mere nu? Nej. Hvor mange gange var det i alt? Jeg har kun gjort det 3 nu, men jeg har da gjort det 2 gange før, mener jeg. Men det kan ikke passe. What? Giver det ikke nogen mening? Hvad er det, du skal længere op i levels, før du gør det? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske det, jeg kan ikke lige... Han siger bare, you have attained ample strength. Jamen, så... All will soon be clear, my good lord. Jamen, så tror jeg, du har gjort det 5 gange. Jamen, jeg tror også, jeg har gjort det 5 gange i alt, altså hvis vi tager gennem hele vores playthrough. Jamen, det er det, vi snakker om. Okay, men det er jeg rimelig sikker på, jeg har. Jamen, så er det det. Skriver det også, du er fattig der nu. Hey, det er playthrough, vi gør. Det bliver langsomt og træls for dem, der kigger på. Pjat, det bliver steady og informativt. Ja, det her er en Dark Souls guide. Ikke et play. For noobs by noobs. Ja. Yeah. How not to do it.
og er lokum. Ah, det vil jeg ikke sige. Det vil jeg langt fra sige. Ja. Det var måske ret. Men hvad fanden skulle jeg nu så? Du så havde en ekstra enkelt ting, jeg skulle gøre. Jeg prøver op på taget, der er ved siden af tårnet igen. Taget ved siden af tårnet? Ja, kan du huske, du købte den tower key der? Ah, yes, yes. Ja. Og der var en stige op på taget. Ja. Det var nej, det var ikke den vej. Ja. Det var ovenover, der hvor hun sidder, og så til venstre. Så det her ved den her tog her. Load! Load! Jeg tror, man først loader, når man kommer derop. Ja. Sådan det er jo. Åh ja, det... Hvis den ikke behøver mere, fordi man alligevel ikke er deroppe særlig tit. Det er færdig nok. Så jeg er oppe på taget nu. Ja, så går ind på midten af taget, op helt op top. På midten. Der er sådan fugleøjet. You. Ja. Yeah. Skal jeg have? Hvad fanden skal jeg have? Du skal lidt af hvert, du skal smide nogle ting. Okay. Prøv lige at åbne. Du har en jeg kan ikke huske hvad det hedder. Det ligner en krukke med som er sådan noget You. Ind under equipment går ud, hvor? Eller items? Ja, items. Inventory, ja. Det ligner sådan sådan krukke med sprut i. Fuck, fucking controller sink, man. Jeg skal købe nogle flere batterier. Du skal bare have en controller, som ikke er wireless. Ja, det er rigtigt. Det vil jeg hellere købe med nogle batterier. Ja, det er rigtigt. Det kunne jeg egentlig godt gøre. Eller Nielsen har, han har stadigvæk min gamle. Den kan jeg lige. Den kan du også bare lige få fat i. Ja, jeg køber lige en, og så tager jeg hjem til fat i den. Ja, det ligner en krukke med sprut i, siger du. Ja, sådan noget stil. Jeg kan ikke spænde. Det kan være subtraction af en gale. Det kan sikkert godt. Det er lige til højre for din ember, okay. Lige til hager for din ember. Min er hager. Kan der lige hager? Hager. Sigbrau. Sigbrøj. Ja. Hvad skal jeg med den? Drop den, eller hvad? Leaf. Ikke discard, men leaf. Wow. Hvis jeg klikker på den, eller hvad? Leaf. Okay. Og så er der en helvedes masse andre items, du også skal... David, du også kan... Jeg kan ikke huske dem alle sammen, men really, bruger nok dem ikke, om jeg i hvert fald kan huske. Så kan det være, at subtractionen kan supplere, men jeg kan ikke huske. Okay. Green Blossom. Ej. Du skal... Du har taget den der. Jeg har så har lige ved den der. Så drop en firebomb. Firebomb? Ja, har du ikke sådan en? Nope. Nej. Hvad? Nej. Har du ikke det? Har du brugt dem alle sammen? Åbenbart. Har du en black firebomb så? Nej. Det skulle du meget gerne have, for dem har du ikke brugt. Det har jeg. Men hvor fanden har du... What? Det er vist længe siden. Nå. Kan man købe dem i stedet? Ja, men så droppe Alluring Skull. Jeg kan ikke sige det. Alluring Skull. Okay. Leave. En eller hvad? Eller flere? Nej, der er altid en. Altid en, okay. Yes. Subtraction siger jo, han har. Hvor fanden har jeg den firebomb hen? Det er noget, jeg ikke ved så. Jeg kan ikke se den. Der er Farron Cole. Jeg går ikke ud fra, at det er den. Du sparer i Aalborg. Du har første slot ned bare alt. The tools. Ja. Den første jeg har. Ja, det er der, du skal. Okay. Ikke de andre. Så nu skriver han, du har brugt den, mener jeg. Hvad fanden har du? Nå, ja, det var lige meget. Okay. Jeg kan altid ikke huske. Prøv lige bare at droppe nogle forskellige ting. Droppe nogle forskellige ting bare? Yep. Han siger, Lønge skal jo... Homeward Bone. Homeward Bone også, okay.
giver det så? Homewood Bone, Firebomb, Eloing Skull. Og Call Over. Og så drop det her, der ligner en Shave Hat. Og en Prism Stone. Der var den. Prism Stone. Lige. Yes. Et hoved, der ligner en Shave Hat. Ja, en chef hat, en kokke hat eller sådan noget, bare ved for. Ja, det er just... Det er det, der vi fik bare en NPC invader. Den der... Invader. Sanctus Crown. Ja. Invader. Ja, jeg ved ikke. Det er lige bliver invader. Ja, der, kom ind og slå mig, det er okay. Ja, professional invader. Fuck dig. Jeg kan bare invite folk, det kan jeg love dig for. Sidder lige i skab, det gør den. Jesus Christ. Mit invite, det sidder bare lige i skab. Det gør det. Nej. Nå, man kan ikke equipped med drop ting, man har equipped. Okay. Så kan jeg... Det skulle du heller gerne have lyst til at gøre. Nej, men jeg skal droppe en homeboard bow. Skal jeg smide. Pico. Hvordan fanden unequipper jeg den? Bare remove, eller hvad? Ja, prøv at remove den. Bare helt der. Hold lige fucker lidt nemmere selv. Prøv lige fjerne alle de bomber der, fordi så bruger du der visual lidt for UV'et. Sorry. Og så hvis du trykker, start, ja. Så har du sådan en lille tool belt, du kan have så ting i det ned. Ja. Der vil du have den der separation stone. Der kunne du for eksempel smide sådan noget som homeward board, så den ikke er din direkte nedad, men så du lige skal trykke start, så kan du ind og vælge den, fordi det er ikke en, du bruger i combat, sådan. Ja, det er smart. Og så kan du fjerne de andre, du har der. Bare trykke switch på dem, eller hvad det nu hedder. Way of White Circlet og Dark Sign, eller hvad? For eksempel, ja. Okay, jeg fjerner lige den der. Spørger den der ikke i stedet for. Hvordan? Nej, det var soapstone, sådan en der. Hey, jo, til det her. Ja, okay, sådan. Skal jeg lige have smidt den soapstone her. Endelig. Hvad fanden er red sign i soapstone? Det er sådan, at man smider på jorden, så andre kan samle dig som en fjende. Altså, ja. Så fighter man. Ja, okay. Det er det, han sagde, jeg skrev her før, nemlig også. Det gør der hele vejen, mor. Så bruger den. Ja, det er. Ja. Prøv at fucking snyde mig alt muligt, mor. Jeg sender lige en liste til dig, så har du en liste over alle de ting, du smider op. Er det Evil Spencer, det er Patrick, ikke? Jo, det er så. Vi ses, Patrick, så. Hvad han skriver laters. Okay, det eneste, jeg mangler, så det er en firebomb. Hvordan får jeg fat i det? Jeg ser. Firebomb, fire rope, black firebomb, prism stone, Loretta's bone. Ej, tak. Evelyn. Den tror jeg, det egentlig, jeg har. Den vil jeg lige prøve at smide. Du har en bue, der hedder Evelyn. Nej, det har jeg sgu ikke. Nej, never mind. Mig der... Jeg har en longbow. Mig der sluder. Det har jeg tænkt på Abel. Never mind. Har du et Seed of... Seed of a giant tree, men jeg kan ikke huske, om vi har fået for værlig. Det er sikkert en af de der kæmpe træer, man skulle have smadret. Altså, er det så mange ting, man skal smide der, for at der sker noget? For der sker noget, mener du? Jo, jeg har en. Yes. Jamen, man skal smide noget i den der... Hvad er eneste item giver? Ej, nogle items. Det er ikke noget, du skal smide et antal items. Altså, du får jo... Snart du smider noget, så bliver det forvandet til noget andet noget brugbart. You! Der har du vel sammen op også. Hvad for noget? Det vil jeg læse lige, han skrev 30 ting, man skal, omkring 30 ting, man skal smide. Ja, men jeg har sendt en link til dig på Steam. Nå! Som jeg sagde. Okay, den der. Jeg vil sende lige til hele listen. Right. Jamen er der så nogen grund til at gøre det nu, hvis det er sådan, at det... Er der nogen grund til at ikke gøre det nu? Hvorfor noget?
Er der nogen grund til at ikke gøre det nu? Ja, men hvis man ikke har dem alle sammen, eller det er lige meget. Man får bare noget til gengæld. Hvis du ikke har det, så har det. Okay, man kan se, hvad man får ud af det. Okay. Firebomb og rope firebomb for med Titanite shot. You! Titanite chop. Twinkling Titanite. Bring a sacrifice. Loretta's bow. Ja, lige meget. Okay. Iron Helm kan man få også. Det er lidt lige meget også. Okay, fint nok. Det kan vi jo så finde ud af at gøre også i morgen så. Fordi jeg har ikke mere ud over de ting, jeg tror, I har sagt nu. Nej, jeg tror jeg ikke. Vi kan bare gøre det, og så sige, at det var det. Fordi det var godt mærke, at jeg skal ned. Ja, jamen, som sagde, det var det sidste. Det var det. Okay, så ligger de på jorden nu, så man kan tage det hele. Ja, hvis du ikke har samlet op, efter du har, så ja, så gør jeg det ind i alle sammen. Jeg får call over, iron bracelets, lightning gem, twinkling titanite, ja. Hello carving. Armor of the sun, fed. Armor of the sun. Carry on my way. Det er den samme side som titanite bruger, den der du linker til. Ja, ikke, det er Titanite. Den samme side, som du linker til, den bruger Subtraction også. Ja. Ej, det var den første, der popper op af Google, der så. Ja. Så det var bare, ikke helt sådan et tilfælde alligevel. Det er bare Dark Souls Wikipedia. Okay. Ja, den bruger side bruger jeg også. Ja, men det var mere bare chance. Jamen altså, det er der, du finder alle informationer om Dark Souls på Dark Souls Wikipedia. Jo. Det er sådan, alt spil. Jeg læser selv, så. Jamen, jeg går ud på det. Very well, then take nourishment from these. Så. Sorry. Jeg vil sige tak for spillet. Ja, selv tak da. Mit træthed. Jamen, det går jo nok. Det har også været en lang dag for dig. Så, beklager for min fejl. No problem. Lad os se, at komme videre i gang. Hvad skal du have? Nøj. Nu lukker jeg lige den her ned også, hvis den ellers kan finde ud af. Det gjorde den jo ikke sidst, der havde den stadig kørende. I baggrunden. Det er rigtigt. Det er dumt. Ja, det var skudier fra denne gang. Men vi er jo højst sandsynligt stærkt tilbage igen en gang i morgen. På et eller andet tidspunkt i hvert fald. Microphone activated. Yes. Senere i dag. Microphone muted. Ja, senere i dag. Okay, Mr. Technical. Jo. Ses. Altså, microphone activated. Alle dem. Alle de to. Der var ude over mig selv. Jesus. Og dig. I lugter. Tak. Det gør vi.